Hey. Han siger ikke noget. Eller jo, det gør han nu. For. Hej alle sammen. God middag/eftermiddag. Velkommen til. Kan I høre mig? Se, jeg kan ikke se, hvor mange vi er. Hej Jens. Hej alle sammen. Har jeg misset nogle followers allerede? I så fald må I ikke drille mig. Jeg har stadigvæk ikke fået sat lyd på. Så. Godt, bla bla bla. Okay, ja, gå væk. Twitch siger ting til mig. Det gider jeg ikke. Oh, gab. Gab er JV2. Uhuh. Nej, det siger mig ingenting, det der hygge halløjsa. 39, okay, lad os håbe, vi skal skifte over til Minecraft. Jeg skal lige starte mit spil. Sådan, så skifter vi til Minecraft. Ja, Minecraft, woohoo, tag den, og den, og den, og den, og den, og den. Hvordan har I det? Kan I høre mig? Har I det godt? Har I haft en god weekend? Så er det mandag i morgen. Ja, jeg er lige startet for 1 minut siden. Jeg er 42 år gammel. Jeg skal prøve at gøre mit bedste for at følge med i chatten. Og hvis jeg ser nogen, der follower, så sig det. Men jeg er rigtig dårlig til at få øje på de der follower-halløjse, så I må altså ikke drille mig, fordi det er ikke med vilje. Yeah. Jeg ved ikke, om det kommer på YouTube endnu. Har vi lyd? Jeg skal finde ud af, om vi har lyd. Om I kan høre noget. Kan I høre noget? Jeg kan i hvert fald høre noget. Sugarcane. Jeg må lige sige til mig, om I kan høre, at jeg ødelægger sugarcane. Okay, jeg har nok tabt et par stykker i vandet her. Pyt med det. Ja. Okay, fint. Det er godt. Det er jeg glad for. Alt er, som det skal være. Livet er dejligt. Hov, se nu der. Okay, de her fakler her i offhand, det er ikke nødvendigvis noget godt. Ler. Vi har ler hernede. Okay. Jeg tror bare, jeg vil gemme dem her. Okay. German? No, I am a Danish. I do not speak German, sorry. This is a Danish stream. Kan du ikke nok lave en server? Eller kan Ever PvP sponsor? Follow! Der er en eller anden, der followed. Follow! Tror jeg nok, måske. Gnaske? Har Gnaske followed? Det kan være, jeg ikke kan se det endnu. Eller så er det fra før. Jeg ved det ikke. Det kan være, det dukker op. Og Jonathan. Ja, der kom det. Okay, så jeg kan se det 2 steder. Jeg er bare rigtig skovl. Jeg ser det ingen af stederne. Okay, nu sætter jeg den her herover. Så kan det være, at... Marker Packer. Tak skal du have. Altså, nu har de jo sponsoreret den her server, her jeg spiller på nu. Og jeg har fået så mange... Delighted Gamer HD, tak skal du have. Hvad hedder det? Jeg har ikke... jeg har fået så mange forslag. Hej Chalfø, tak skal du have. At jeg har ikke nået at... jeg kan ikke huske, hvem der har lavet hvad. Altså, hvem der er kommet med hvilke forslag. Det må jeg sige. Takkesen. Hej. Vi skal lige ind i mit hus her. Hvad var det? Var der noget? Nej. Okay. Nej, det er ikke en mod, det her. GhostTheHunter.dk. Hej, tak for follow. Kan du ikke spille med Bella? Bella, hun er optaget af noget andet. Det her, det er også sådan lidt mit projekt lige nu i hvert fald. Ophæng vin 1-2-8. Tak for follow. Er det forvirrende, at jeg siger det, før I kan se det? Skal jeg først sige det, når I kan se det, eller hvad? Er det forvirrende? Jeg vil synes, at jeg leder efter noget jord. Det er egentlig det, jeg vil gøre i dag. Jeg skal lige af med det her.
Hvor kan vi gøre det? Vi kan putte det her ind. Ikke fan af dig. Har followed. Tak, måske. Det er jeg ikke helt sikker på. Hej alle sammen. Nu kan jeg ikke se, hvor mange vi er. Jeg skal lige flytte den her ting derned. 93 mennesker. Nu bliver jeg helt generet. Så bliver jeg nødt til at tale helt lavt, så ikke... Vi kan se det, når du siger det. Okay. Og Krav MC, tak for follow. Hvis jeg misser nogen, så må I undskylde. Hvorfor er den tørt? Okay, jeg spiller på Snapshot. Faktisk på min serie, der hedder Snapshot. Øen, halløjsa. Hvor jeg spiller med det nyeste Snapshot, og der kan man have ting i venstre hånd. Hej, Jumbo Snail. Har du haft et problem med en virus, der hedder Bitsaver? Nej. 64 gem. Hej, MKR. 64 gem til 2 diamanter. Jeg ved ikke, hvad gem det er. Nå, det er jern. Det er meget, der kan læse. Sorry. 5 til spawner. Ja. Jeg vil ikke gøre nogen af de ting her i streamen, fordi det skal jeg optage. Men... nu skal vi bare lige tulle lidt rundt. Hvad er det, der er kedeligt? Kan du ikke godt lave en server, som alle kan join? Men jeg har ikke tid til at spille på så mange servere, så jeg ved ikke, om det vil gøre noget. Jeg kan høre nogle monster. Asphalt the game. Tak skal du have. Jeg skal have alt det her jord her. Nice. Okay, der er noget der. Hej, velkommen til. Hvis jeg har nogle forslag til noget, jeg skal gøre, altså ved hensyn til det, vi snakkede om i sidste episode, hvordan vi skal få nogle køer, det er egentlig også det, jeg vil prøve at adressere lidt i dag. Det er EverPVP, der har sponsoreret mig den her, men det her det er en lille bitte enpersoners server, altså det er ikke noget, der koster dem noget som helst, tror jeg ikke. Nu spiller vi lige på den her. Nu skal vi ikke... Hæ? Nej, jeg er for langsom. Det er sjovt ligegyldigt, hvad du spiller, så vil folk have dig til at spille noget andet. Men det jeg har snakket om før, det er forstået umuligt at gøre mange mennesker tilfreds. Ikke noget, der er spændende sjovt. Jeg forstår ikke. Kan du ikke lave en mobfarm? Jo, men det tror jeg også, jeg vil gøre. Jeg skal lave noget med noget jord i dag. Kan vi spille noget andet? Du er velkommen til at spille, hvad du har lyst til at spille. Jeg har lyst til at spille det her. Så det spiller vi. Jeg. Mig. Højreklik. Og hop. Min fakkel. Nose. Sådan. Højreklik for fakkel. Det er faktisk meget fedt, men de kommer også tit i vejen, synes jeg. Der er også noget jord heroppe. Spil Minecraft i... Altså jo, der er... Realiteten kan den her server blive lige så stor eller lille, som jeg gerne vil have, men lige nu er det en lille bitte server, og EverPVP har været så sød at give mig den, så level 100 for et spawn æg. Level 100? Nej, jeg spiller ikke CSGO. Nej, vi skal ikke spille noget andet. Der er ingen grund til at blive ved med at spørge. Nu spiller vi Minecraft, vi spiller på min Snapshot-ø, fordi det er den, jeg har lyst til at spille på. Sidste streamet, der streamede vi fra Matrix-serveren, hvor jeg lavede en gang i Nether. Og vi kiggede på guldfarmen og sådan noget, så det bliver lidt forskelligt. Jeg skal have alt det her jord her. Fordi jeg vil lave sådan en ø, og så vil jeg se, om jeg ikke kan få dyr til at spawne på den ø. Der er nogen, der sagde, at det kan være, hvis jeg laver en stor græsø, at dyr de så vil spawne. Tak skal I have. Jeg har ikke nogen af de der smarte uptime dimser og alt sådan noget. Men jeg kan fortælle, at jeg har streamet i 16 minutter. Jeg gør jo spil med shaders. Jeg elsker den her serie, okay? Kan du ikke få jorden normal igen ved at venstreklikke med en hoe? Det ved jeg faktisk ikke. Kan spille Farai senere, okay?
Hvornår optager du Matrix? Det gør jeg nok her i dag, eller i morgen, eller over morgen. Hej SH Gaming. Okay, hvis jeg bruger OBS til at streame med. Lad os se, om vi kan finde noget mere jord. Det er svært at følge med i streamen og... eller i chatten, og så samtidig spille. Så jeg skal kigge over på den anden skærm. Hov, hov, se nu her. Jamen, hej med dig. Det var da dejligt, at du lige kunne dukke op. Sådan. Og fortælle mig, at vi har en slime chunk her i nærheden. Det var da så møg så rar. Lad os prøve at gå hen her. Har vi noget jord? Nej, ikke endnu i hvert fald. Slice er sej. Håber du svarer. Jeg ved ikke, hvad jeg skal svare til det. Vi kan prøve måske at grave lidt længere hen her. Hun siger, at jeg skal joine en eller anden server. Det ved jeg ikke, hvad for noget. Hvorfor miner du ikke diamanterne? Fordi jeg har ikke fortune endnu. Så og jeg vil godt se, hvis det er muligt, så kan jeg, altså, så kan jeg mine, når jeg har brug for dem. Men indtil da kan jeg lige så godt bare lade dem stå. Og så kan det være, at jeg får fortune på et tidspunkt, og så kan jeg hente dem. I må undskylde, hvis jeg misser noget i chatten. Jeg er ret dårlig til at følge med. Jeg gør mit bedste. Jeg forsøger virkelig at blive bedre. Nether er også kun 6 chunks. Nej, Nether er helt normal. Bella er ikke med i dag. Er der nogen måde, hvor man kan spille Steam-spil med dig eller Minecraft? Hej Mats 401. Hun siger, hvis det en dag kunne blive aktuelt, vil jeg gerne prøve at joine serveren. Nej. nej, der er ikke en i nu. Jeg spiller snapshotet. Det er op til Bella selv. Hun er i gang med at spille med sine venner og sådan noget, så... Jeg vil heller ikke tvinge hende til, hun skal spille med mig, når hun har lyst til det. Heller ikke, der er ikke så meget at gøre herinde endnu. Hverken for mig eller Bella. Så... Jeg får mange forslag hver dag, hvor folk siger, kan du ikke join min server, eller må jeg ikke være med på din server, eller alle de der ting. Og jeg har desværre ikke tid til at spille med alle, og det er ikke noget personligt. Jeg siger nej til alle, så... Jeg har simpelthen ikke tid, og ligesom når folk de spørger om min Skype og e-mail, og... Kan vi ikke snakke sammen, kan vi ikke spille sammen, og det har jeg simpelthen ikke... Jeg får så mange, fordi det er hver dag. Så jeg har desværre ikke tid. Du skal ikke spille noget andet, jeg elsker den her serie, okay? Kan du spille Terraria senere, det vil jeg ikke love. Jeg tror heller ikke, streamen bliver så lang i dag. Det er sjældent, jeg laver lange streams. Jeg synes bare, det er sådan hyggeligt at lige streame lidt. Hvor langt er der egentlig, til vi kommer hen for enden her? Okay, der er et godt stykke. Det her, det er heller ikke så fedt. Jeg vil godt se, om jeg ikke kunne finde noget jord. Lad os løbe tilbage og se, om jeg ikke kan finde noget jord. Vi kan også bare... Lad os bare mine igennem, forresten. Det er også godt. Så kan det være, at vi finder noget godt herinde. Der er nogen, der fortalte mig, at jeg kan mine lapis med en stenhak. Det vidste jeg godt. Men tak, fordi I minder mig om det. Jeg arbejder ikke med noget, jeg er desværre sygemeldt. Synes du skal bruge en iron pickaxe? Ja, det kan godt være, at vi kommer til det på et tidspunkt. Hvad er det her? Og det er et eller andet sted, jeg har været. Jeg tror lige, jeg skruer op for... Hostile creatures. Så vi kan finde de mørke steder. Kan du ikke lave et lille hus? Jo, det skal jeg nok også have gjort. Der. Vi kan tage det her guld her. Jeg miner de ting, som jeg ikke får mere ud af at mine, hvis jeg bruger en fortune. Så hvis der er kul eller redstone eller lapis eller sådan noget, så plejer jeg at lade det være. Fordi det kan jeg få mere ud af, hvis jeg... flot. Vi sætter den der. Okay. Godt, så kan vi samle den op igen. Altså, jeg har simpelthen ikke tålmodigheden længere til at bruge jerntools. Min vingesfarve er rød.
Emborg, velkommen til. Undskyld, hvis jeg misser nogen. Kan du lave et lille hus? Er nogen må spille Steam-spil med dig? Nej, det ved jeg ikke. Hej Pukgaard, velkommen til. Jeg elsker, når du bygger. Hej Alex og chat. Hej Ski. 142 seere. 153. Hvorfor er du sygemeldt? Det vil jeg ikke fortælle. Du slider bare på min... Ja, det er rigtigt. Hvornår startede du på YouTube? Det gjorde jeg faktisk for nøjagtigt 4 år siden. Jeg startede i august 2011 med at lave YouTube. Hej, Karl Emil. Velkommen til. Jeg leder efter jord lige nu. Kan du ikke snart spille Dogcraft? Jo, det skal jeg også have gjort. Ulempen ved at have så mange serier i gang, det er netop det, vi ser lige nu. At hvis jeg spiller det ene, så vil folk hellere se noget andet. Og når jeg så spiller det, så er der nogen, der siger, at du skal gå tilbage til, du lige spillede. Og jeg kan godt lide at spille det hele. Så. Hov. Her har vi vist været før. Jeg kan dog ikke se noget i jord. Hmm. 150. Wow. Skal du ikke invitere Saga til Mission? Eller... Nej, nu spiller jeg med mig selv. Hej Vestergaard. Hej Mads Lube. Mads Lube. Hej den seje Jakob. Skal du... Skal lige hente pølsehornet. Hej den seje Jakob, det har jeg vist sagt igen. Jeg er din største fan. Tak skal du have, det tror jeg nu er Bella. Men ellers tak. Føler mig overset. The Dreamer Girl. Hej, undskyld. du er en size YouTube. Tak. Hej lille Pringle S. Kan du ikke lave en Steam-gruppe, så jeg kan spille med dig? Det ved jeg ikke, hvad man gør. Okay. Hej The Gamer Sepp. Yes. Jeg spiller bare, hvad jeg har lyst til at spille. Der er ingen tvang. I behøver ikke se med. Jeg vil gerne have, I ser med. Det er dejligt, det er hyggeligt. Men der skal ikke være nogen tvang. Og jeg vil ikke have dårlig samvittighed over ikke at spille det, I lige ønsker at se. Så. Vi skal hygge os og have det sjovt. Jeg leder efter jord. Kom nu, jord. Hey, jord. Uden jord kan vi ikke gøre noget som helst her. Spil noget andet. Nej, det vil jeg ikke. Hej Mads. 275p. Så er du nummer 2, hvad? Du er en mine at lede efter jord. Hvor skal jeg ellers gå hen og lede efter det? Lige nu der kører jeg det seneste snapshot. Der er jord deroppe. Jeg kører det seneste. Hele ideen med den her ø her, jeg spiller på, det er at... Hej Benja. Det er at spille det seneste snapshot og udforske nogle af de nye ting. Overfladen. Der er ikke rigtig noget overflade på den her ø. Hej Lucas Gaming. Yes, jeg så godt, der var jord deroppe. Det skal vi også have. Jeg vil bare lige blotlægge de her diamanter her, så jeg kan huske at hente dem senere. Jeg har ikke noget arbejde lige nu, men jeg har haft arbejde. Jeg har 3 uddannelser faktisk. Så jeg er uddannet boghandler for længe siden, over 20 år siden. Så er jeg uddannet tester af software og hardware og udvikler. Og så har jeg også en uddannelse som grafisk designer. Hej Freddy, 1, 2, 3, uden E. Jeg tager lige alle de her gode ting her. Der er noget lapis der. Noget lupis. Hej Niklas, why not? Hvilken musik synes du er rigtig god? Der var en gang, jeg hørte stort set kun techno. Men ja, jeg ved ikke rigtig... Nogle gange, det er meget forskelligt. Hej Hjalte. Undskyld, hvis jeg overser nogen, som sagt. Det er ikke med vilje. Jeg har fået en donation fra Boblerne. Hej Slice. Er der et sted, hvor man kan komme i kontakt med dig? Forretning. Tusind tak. Donationen er på 7,51 kr. Fra Boblerne. Mange tusind tak.
Om der er kontakt, altså du kan skrive på Anno Jack, velkommen til. Jeg har spillet med Brian fra Danmark, ja. Du kan skrive på slice.dk/mail.com, tror jeg nok det er. Jeg prøver lige at finde den der e-mailadresse. Jeg kan aldrig huske den, fordi jeg bruger den meget sjældent. Lige prøv at logge ind på den. Log ind. slice.dk/mail.com. Den kan du skrive på. Tak for donationen. Yes. Go to inbox. Sådan. Det er den, jeg brugte i forbindelse med Hi Ankar. Hi Crafterboy. Det var den, jeg brugte i forbindelse med min grafikkonkurrence. Den der e-mail, den er oprettet kun til det. Så jeg synes, jeg hørte en zombie et eller andet sted. Hej, du er en af mine største fans, eller en af dem. Bedste YouTuber i verden. Kom til at unfollow, don't know why. Hi Crafterboy. Og det har vi sagt. Det er fordi, det dukker op to steder for mig. Først så dukker det op på OBS. Og så dukker det op 30 sekunder senere på streamen, som jeg også følger med i. Lige nu bruger jeg en røde, hej FC Bjergager, lige nu bruger jeg en røde mikrofon, sådan en standard mikrofon, der hedder NT-1A, mener jeg. Hvor var det der jord henne? Der lige ovenover, okay. Hej, det der navn, som ikke er særlig passende, synes jeg. Der var en, der subscribede med et navn lige her. Vær venlig at bane vedkommende lige snart de kommer ind eller siger noget. I ved nok, hvem det er. Kan du ikke spille Matrix? Lad os se, om der er et nyt tema. Det er jeg ikke rigtig... det streamer jeg forleden dag, så det gør vi ikke lige nu. Hej, U. Er vært. Jeg kan høre en zombie heroppe. Fed serie. Kan du ikke sige hej? Hej Jona, undskyld. Hej Magnus. Magnus. Altså, der er nogen, jeg kommer til at misse, fordi hvis jeg bare skal sidde og sige hej til alle, så kommer jeg helt aldeles til at misse at spille. Hej Mikkel. Jeg gør, hvad jeg kan. Hej Mads. 9, 6. Så står der 6, 6, 9. Der er sådan noget i guld der, vi kan tage. Ja, du har godt set, du har sendt mig det der skin. Tak skal du have. Der er en der, der hedder Hjalte, der lige skal have en pause, hvis der er nogen. Hjalte 0206 skal lige have en pause. Der er ingen point i at skrive sådan noget der. Hej, Asmus. Nu mistede jeg det der. Asmus Juke HD. Velkommen til. Det ved jeg ikke nu også, Kille. Vil du ikke lade være med at skrive med store bogstaver? Seere, det er da dejligt. Og vi sidder bare og graver huller her, det er fantastisk. Nu løber min tør, min skål tør lige om lidt. Hej Matt Gaming. Og Lasse. Okay, lad os lige samle alt det her jord op. Sæt nogle flere fakler. Der tror der røg hernede. Det er fint, Jens. Ingen problem. 200 seere. Fedt. Tak skal I have. Jeg flytter lige mikrofonen lidt tættere på, og så drikker jeg noget. Skål, husk at drikke noget, det er varmt i dag. Ja, jeg ved godt, man kan smadre mob spawnere, men så får du det, der hedder en broken mob spawner. Nu snakker vi Dogcraft, og de er ikke så nyttige, som jeg kan bedre lige at samle dem op. Hvor bliver den der zombie af? Er han herovre? Jeg kan høre zombier og æderkopper. Jeg skal huske at spise noget her. Hej, hvad står der? Tyloni? Det lyder som om, de er heroppe. Grav noget jord, sin ø kan blive større. Jamen, det er det, jeg prøver på.
Der er skeletter og... Uha, der er gode sager her. Her med jer. Du skal ikke springe i luften. Jeg skal lige koncentrere mig om det her. Jeg kan ikke lige læse chatten lige nu. Kom her ned, din hat. Kom så. Au. Au, hvordan kunne han skyde mig? Okay. Nej. Ah, så kom der bare sådan en pil ud af mørket. Skyd ham der. Ej, godt lige at skudt creeperen, synes jeg. Jeg skal spise noget mad. Hvordan... Ah, se, så når man spiser, når du er færdig med at spise, så begynder du at sætte fakler. Hvor gik du hen? Nå, der er du. Han smed en bue til mig. Okay. Løb væk. Der er mere jord her, fedt. Hej, Gamma Gameplay. Jeg bliver lige nødt til at koncentrere mig om det her. Sorry. Jeg skal spise igen. Hvad vi lige skulle... hold da op, noget rod i mit inventory her. Prøv lige at se. Jeg skal nok smide nogle af de her ting her. Min diamanthakke! Buhu! Okay, lad os smide noget af det her, jeg ikke lige har brug for. Et spejler har jeg ikke brug for lige nu. Det der har jeg ikke brug for. Jeg fik en ekstra bue. Og lidt mere... Hej! Og lidt mere string. Jeg kan ikke lave skjold endnu. Jeg har ikke nok string. Det kan være, hvis vi er heldige, vi kan nå at få noget mere string i dag. Okay, hvad har vi her, han? Løb ind, sæt fakler. Løb ud igen. Spis. Hold op. Okay, edderkop, giv mig string. Au. Okay, slås med hinanden. Kom så. Sådan er det hver gang, jeg finder et lille bitte mørkt område her på det her map nu. Så er der bare en million monster derinde. Lad mig sætte fakler. Kom så, string. Så røg de alle sammen. Hjælp! Man kommer aldrig nogen steder. Benjamin har vist brug for en pause, kan jeg se i chatten. Hej, Gus T. Gus T. Ja, nogle gange så ser jeg lige ud af øjenkrogen, der er en, der follower. Men for det meste, så misser jeg det. Det er jeg ked af. Jeg har ikke Instagram. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle lægge på Instagram. Nej, gå væk. Hjælp, jeg er cornered. Lav en plade. Jeg troede lige, han kunne lave en plade. Uh-oh.
Skal være sgu til mad i den anden hånd, måske. Au! Hjælp! Jeg synes ikke rigtigt, vi kommer nogen steder her. Jeg springer mit jern i luften. Hej, Gemar 0607. Hej allesammen. Undskyld, jeg ikke har kigget i chatten et stykke tid. Hvad kan du bedst lide? Så hvordan laver man et skjold? Et skjold, der skal man bruge tre uld, tre planker, altså et stykke træ, og så et stykke jern. Så vidt som jeg har forstået. Jeg har ikke prøvet at lave et endnu. Hej, hvis I lige er joinet. Og undskyld, hvis jeg ikke har opdaget, at I har joinet. Ja, men der er... Det er der mange steder, hvor der er nogen, der bruger et eller andet. Så bruger de mit navn, og så... ja, det kan jeg ikke rigtig gøre noget ved, jo. Så... hvad skal vi gemme? Hvad skal vi smide væk? Smide det der øje væk, der. Og der var også det der kød, det der har en grund til at med. Kan vi snart komme derned og sætte nogle flere fakter? 200, hej. Cappy Hype, hej Danny Boy. Crappy Hype. Hvordan man spiller det her, der skal du vælge det nyeste snapshot i i din Minecraft launcher. Se, ham dernede, buemanden, han har buen ned langs siden, fordi han ikke har opdaget mig endnu. Skelettet hedder han vist. Ej, elendig flagermus, gå væk. Jeg tror, de har gjort de andre mobs større, fordi jeg synes godt nok, de er høje. Prøv at se, de er højere end to blokke. Så når de går under to blokke, så stikker deres hoved op i blokken ovenover. Ej, lad nu være med at springe i luften hele tiden. Du er så vols. Jeg kommer ingen steder her. Det er ikke til at få fodhold. Der er så mange monster. Jeg kan slet ikke nå at komme ind. Kan vi nok ham der skelettet der? Altså, det er selvfølgelig godt for XP og sådan noget, men ellers så... Det vil også være fedt at få noget mere string. Okay. Forward! Nej, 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 nej! Au! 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 Hæ? Løb væk! Hjælp! Og min armer har det ikke så godt. Okay. Hej, ZBA11. Okay, jeg tror, at jeg lige går tilbage med alt det her. Så må vi se, om vi kan finde her tilbage. Lav en sti og lys det op. Jamen, jeg ved godt, jeg skal lave shield som beskyttelse. Jeg er bare ikke lige kommet til det endnu. Nu fik jeg heller ikke det jord deroppe. Nå, men lad os komme ud herfra. Lad os se, om vi kan finde tilbage hertil på et tidspunkt. Kom til at spille på Matrix eller Dogcraft scene, og det ved jeg ikke. Drager te og spiser kage. Det er godt. Jeg drikker saft og vand. Der var også en sti her. Jeg kan se crafting table derhen. Hvordan skal vi ikke lige markere det her område her på en eller anden måde? Gå derind. Okay, så se om vi kan huske det. Okay, så er vi herude. Og jeg mener også, jeg havde noget... Jeg har sådan en derinde. Godt. Lad os gå op med alt det her. Hej, CBCC Go, tror jeg, du hed. Hov. Ja, jeg ved godt, der var diamanter. Hej, Glundo. Lav et skråhue. What? Jeg forstår ikke, hvad gråhue det er. Det er min mors fødselsdag i dag. Tillykke, din mor. Hej, BC. Hvad står der? BHC. BH Colas TV, tror jeg, det hedder. Kunne du tænke dig en slice pizza? Jeg har faktisk noget pizza fra ude i køleskabet. Hej, Kalborg. Lad os komme af med det her. Vi har noget jern der. Og lapis, det skal herned. Og så... masser af cobblestone og andre blokke. Jeg begyndte at rydde lidt op her. Hej, Mathias Demir. Var det der stod? Hej, længe siden.
Hvad med at sige hej til mig? Hej den mandlige snegl. Hej Christi.dk. Du ser aldrig mine kommentarer, Magnus. Undskyld. Vil du sige mit navn? Armin Skjoldhund. Hvad? Det kan jeg godt. Jeg skal droppe de her ting her. Så nu har vi 12 string. Det er nok til 3. Skal vi prøve at lave et skjold, eller skal vi lave en seng? Hey, what the diamond Turkish? What? Det forstår jeg ikke. Min mor er sat til at fole i dag. Jeg ved, at fole er noget, en hest gør. Jeg ved ikke, om det er bare en sjov måde at sige det på. I så fald, tillykke med din store, skråstrejede lille søster. Frederik Bramsen, hej til dig. Vi skal have det der derned, og så skal vi have sat det her til at smelte. Hej Frederik, ja, det har vi sagt. Redstone, det skal vi også have der, det har vi deroppe. Skal vi lave et skjold? Okay. P.R. Vind, jeg ved godt, der er mange seere. Du behøver ikke nævne, hvor mange der er. Jeg kan se det lige her, 248. Det er helt vildt. Hej P.R. Wind. Okay, okay, vi laver skjold. Ro på nu, I giver mig stress. Ja, jeg klarer det. Et stråhus. Åh, ja, ej, det er... Vil du give mig et shoutout? Ej, min skjoldhund, det har jeg lige gjort. Hvordan gør man dette? Jeg ved ikke, hvad du spørger om. Jeg skal have en jern. Jeg er helt forvirret. Jeg bliver helt perpleks, når der er så mange mennesker, der sidder og siger, hvad jeg skal gøre. Nej, vi skal også have det der string. Ej, men det har jeg gjort 2 gange. Se, jeg mener, vi skal først lave det der. Og så skal vi have derud, og så skal vi have der. Og så sådan der. Ja, så der. Se der, vi har et skjold. Det er for vildt. Hvor har jeg mit træ henne? Det har jeg derinde. Jeg kan lige fylde den der op. Og hvad? Vi skal op og kigge på mit skjold. Det er for vildt. Det er for vildt. Så skjold. Og så kan man kan bruge skjoldet sådan nedefra og opfra, sådan, så hvis der er noget, for eksempel der kommer en gasball, så kan du pege op på gasballen og så blokere. Og du kan også blokere imod creeper eksplosioner og sådan noget. Slice nummer 7 streamer over Minecraft. Okay, tak. Hvordan henter man serveren? Det er ikke en server, det er bare et Minecraft snapshot. Det ligger i din Minecraft launcher. Jeg ved ikke, om det her kommer på YouTube, måske. Hej Asmus 0166. Skjold. Skal vi prøve at gå ned? Skal vi se, om vi kan finde det der sted igen? Jeg tror lige, jeg vil bruge det her jord her. Vi skal også lige lave nogle flere fakler. Okay, sådan Johan. Og så, hvor skal vi lave? Jeg tænker, at vi vil lave sådan en ø. Måske, hvor der så kan spawne dyr på. Herude, tænkte jeg måske. Nej. Ja, okay. Det er pænt irriterende at have de der fakler i den anden hånd, når du gør det her. Altså, hvis du skal jumpstack eller stable ud eller et eller andet, så skal du ikke have noget i den anden hånd. Hej, Alha 021. Du kan godt blokere gas fireballs. Men du får stadigvæk, der bliver vist stadigvæk sat ild i dig, eller sådan et eller andet, jeg kan ikke lige huske, hvad det var. Men pile og eksplosioner og alle de der ting. Se, nu har jeg jo ikke slip touch. Hvordan gør man dette? Jeg spiller i snapshotet. Minecraft snapshot 15W33C, tror jeg det hedder. Og det ligger i din Minecraft launcher. Når du starter Minecraft, så spørger den, hvilken version af spillet du vil spille i. Og der kan du vælge at spille i den her udgave af spillet, hvis du vil. Belle, hun sidder og spiller med nogle af sine venner. Skal du ikke snart udforske det ved end? Ej, ved du hvad, jeg har lavet to afsnit. Nu må vi lige spise brød til. Skal ikke have det hele overstået på 3 afsnit, altså. Der er ikke meget serie over 3 afsnit. I tager sengen stille og roligt. Det er også derfor, jeg ikke er kommet så langt i Dogcraft. Jeg har så mange gange bare ræst igennem et spil for at komme til endgame i løbet af 5 afsnit, og det er bare ikke noget ved. Synes jeg ikke. Jeg synes, det er synd. Så det vil jeg ikke gøre, hverken her eller på Dogcraft. Hov, nej, giv mig den der.
Så skal vi have græsset til at gro herude nu. Så vi laver lige den her lidt bredere. Og så håber vi, at der spawner nogle dyr herude, måske, når der kommer græs herude. Jeg ved ikke, om det har nogen indflydelse, men det kan jeg da håbe. Og så tænkte jeg faktisk, at jeg kunne lade den være mørk sådan her. Fordi så kunne der måske spawne nogle monster herude, og så ville der ikke være så mange nede i de der caves. Kunne det ikke være en idé? Er det bare mig? Var der en, der stoppede? Tak. Undskyld, jeg kan ikke spille og følge med i chatten samtidig. Jeg er ikke så god til det der multitasking, halløjsa. Jank. Sådan. Nu kigger vi lige i chatten lidt. Brug seeds på jorden. Seeds. Spiller du på server? Jeg spiller på min lille enpersoners server her. Jeg vil ikke mosle rundt med Bella. Hvis hun kommer og siger hej, så skal hun have lov til. Hvem siger, hvem der får mod? Det gør jeg. Og det er kun dem, jeg kender rigtig godt, der får mod status. Er der nogen, der vil lave et overlay til mig? Hej Lukas Dalby, der var en, jeg fik øje på. Og Axel FJ. Velkommen til. Seed. Nå, hvad siger det der til? Nå, ja. Ej, det vil jeg ikke sige nu. Det er Bella, der skal streame. Ja, det må hun så ikke. Hej, Shida12M. Jamen, ja, grunden til, at jeg ikke har nogen musik. Jeg ved ikke, hvad hun spiller. Hun er på sit eget værelse. Sig det da hemmeligt. Matt400W. Ja, der er ikke nogen grund til det der. Eller Emborg. Tak. Hej, Mokka. Vil du sige sub til Magnus YouTuber? Hvad? Vil du sige hvad? Nej, prøv at se, der er en der. Han skal ikke bare time out, han skal simpelthen bannes. Se, hvis man går ind og reklamerer for sig selv på en anden stream, eller hvis man går ind og reklamerer for sig selv på en andens YouTube-kanal, så bliver man bannet. I hvert fald, hvis det er på min YouTube-kanal eller stream. Det er noget nær så dårlig stil, som man kan lave. At bruge andres til at reklamere for sig selv, det er ikke okay. Har subscribet til mig. Tak skal du have. Det er jeg glad for at høre. Jeg håber, du kan lide videoerne. Okay, vi skal lige... vi spiller bare sådan lidt almindelig Minecraft her og gør almindelige ting. Sådan. 16 meget mere. Det er dejligt. Din pap-storebror kender Gex og Benny. Nå, okay. Nej, den der. Sådan, tag dem der ud. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har to knapper. Og en poisonous potato, den er vist den god grund til at rende ud med. Joink. Det jeg har tænkt mig at gøre med hensyn til seedet her, det er simpelthen at lave sådan, så I kan komme ind og spille på den her bane, jeg sidder og spiller på. Hej Illy, 1, 2, 3, 4, 5. Altså, før jeg gik i gang med at bygge og grave og alt sådan noget på den her ø her, der havde jeg en backup af den. Og så tænkte jeg, at det vil jeg lægge ud. Har Magnus C12? Men så kan jeg få et servosponsoreret Ever PvP. Det er ikke meget, der skal snakke med om det. Hej, Wallsticker. Du er nice. Tak skal du have. Hvornår kommer den så? Man kan downloade Dogcraft, det ved jeg ikke. Hov, vi skal ned og se, om vi kan finde det der sted, så vi kan prøve at bruge det her skjold her. Nu har vi et skjold. Vi skal nok lave en skål og et svær mere. Det gør vi lige. Skål og svær. Hej, nice shocks. Velkommen til. 1, 2, 3. Jeg forstår ikke, hvorfor folk har... hvad hedder det? Numre i deres navne. Det har jeg aldrig forstået. Det er værd, det er mig. Du ved, sige det. Tillykke med det. Hvornår kom det, ved jeg ikke. Hvorfor har du sat en dør? Det kender jeg ikke noget til. Jeg håber, du snart får 100.000 subs. Det vil være rigtig dejligt. Hvornår jeg plejer at lægge videoer, det gør jeg, når jeg har optaget noget. Så er det på en anden YouTuber. Ingen reklame. Hvad? Hvad laver du? Jeg synes, du får sådan at smide to ads på lave, og så får du et spawn-ag. Jamen, jeg kan ikke bruge et spawn-ag til noget. Jeg bliver nødt til at have to.
Jeg er den bedste YouTuber, tak skal du have. Og Prita, nu har vi hørt det der, du behøver ikke blive ved med at spamme det. Det er heller ikke stedet, der leder efter nogen til at lave noget til dig. Hvordan med craft og skjoldet? Det gør man ved hjælp af 3 uld, 3 træplanker og så 1 jern. Så får man et skjold. Hvorfor ikke have facecam? Fordi så skal jeg rydde op og tage tøj på. Og det gider jeg ikke. Jeg har det godt med at sidde i shorts og ikke andet. Og lave videoer. Eller stream. Lad os putte det der væk. Og så lad os gå ned og se, om vi kan finde det der sted. Det her, det er det nyeste snapshot af Minecraft. Det hedder 15W33C. Okay. Tak skal du have, Navlefnutter, for lige at få forklaret det. Det sætter jeg pris på. Men vær opmærksom på, hvis du spiller med snapshot, så er det er ikke uden... Det er ikke uden, uden fare. Der kan godt ske uheldige ting. Hvordan var det, jeg kom derind? Det var herind på en eller anden måde, tror jeg. Okay. Og vi kan godt slå det der fra nu. Det er den bedste grund til, at jeg kan bruge facecam, jeg nogensinde har hørt. Hvad? Hvad for en af dem? Har du sixpack? Jeg er for buff. Det kan jeg godt fortælle dig. I vil simpelthen besvime, så lægger jeg, hvis I så mig. Hvor var den der sidevej? Det tror jeg er gået for langt. Der er en video inde på min kanal, hvor man kan se, hvordan jeg ser ud. Så hvis I vil vide, hvordan jeg ser ud, så gå ind og find min 10.000 subscriber video. Der kan I se det. Lave zombies som til villages. Ja, det kommer vi til. Vi skal lave en jernfarm. Ja, vi har ikke nogen dyr lige nu. Ja, vi har desværre mistet vores kat, den stak af. Men vi får en ny kat om en lille uges tid. Skal vi ud og hente vores nye kat, det glæder vi os helt vildt meget til. Var det den her vej? Det tror jeg, det var. Ja, så. Nu bliver jeg altså lige nødt til at koncentrere mig her. Så, storm frem. Jeg glemte at parkere. Aha, tag den. Åh! Okay, de skal så være foran dig, før det duer. Se, nu kan jeg blokere de der eksplosioner. Bum! Au! Okay, man bliver ikke udødelig af det. Men det hjælper rigtig meget. Nu er problemet så, at nu kan jeg ikke sætte fakler. Ah. Okay, løb væk! Okay. Hvad står der? Jacket? Jacket potato. Hvad er det? Au. Prøv lige at se det der durability på min skjold. Det er allerede næsten halvt brugt. Må ikke der står, at der står cooked potato der, og så står der jacket potato. Det er da en fejl. Jeg tror lige, jeg venter til, at jeg har noget liv her. Au! Jeg har en pil i panden! Åh, det gør ondt! En pil i panden. Og i kinden, og i skægget, og i øret. Og alle mulige andre steder. Hov, sådan. Jeg spiser en jacket potato mere. Velkommen Jesper Krog, så er lige Jeppe Krog. Hvad vil du bygge i Hobbit-tema? Det ved jeg ikke helt endnu. Tillykke med de 12.000. Tak. Hvorfor har du ikke diamanter? Fordi jeg venter til, at jeg har noget... jeg kan stadigvæk blokke. Okay. Cool, så jeg kan blokke. Og sætte fakler. Eller noget mere mandigt. Løb væk. Au. Dø. Jeg ved ikke, hvor meget mørke der er derhen, men der er godt nok mange monster, der bliver med at vælte ud af det der mørke. Gå nu væk. I er pænt belastende, ved I godt det? Dø. Okay, der var en creeper, en zombie og nogle
flere. Oh. No. Jeg fik da sat noget lys. Oh, vi fik en plade. Fedt. Jeg tror, jeg fik lyst lidt op derhen. Gør ikke det? Jævn stressende at spille på det her, på den her måde. Jeg er blevet en nålepude, det er rigtigt. Hej Hero! Det er længe siden, jeg har set Hero. Jeg tror lige, vi skal lige mod Hero her. Sådan. Okay. Og så skal vi lukke den der. Nej, sådan. Og så skal vi have den der forrest. Okay. Tag fakler og bare løb. Opsæt fakler. Det gør jeg også, men så springer de der creepers i luften, og så forsvinder faklerne jo igen. Så man bliver nødt til at tage det sådan lidt ad gangen. Tag noget af det her, mens jeg husker det, inden det hele bliver sprunget i luften. Men jeg synes, jeg fik lyst lidt op derinde. Arr. Dø, skumle zombie. Du lugter af fisk. Eller noget. Okay. Lys alting op. Prøv lige at se, vi lavede fremskridt. Det er da for vildt. Okay. Okay, der kan vi ikke komme op endnu. Men der er da nogle gode sager her. Jeg synes godt nok, det fylder meget på skærmen, det der skjold. Altså, det tager meget af den plads, så du ikke kan se noget. Vent ved at modde mig, til du er i sikkerhed. Nå, ja, det er fint. Det er nice at spille Minecraft. Yes. Smid 4 notch apples i lava, og så får du 2 sporene æg. Hej, André 9971. Pilen i panden skyldes, at jeg sigtede for lavt, da jeg skød efter æblet. Åh. Under det er ikke mig, der beslutter, om der er nogen, der kommer ind ved hjælp af Facebook eller ej. Så. Det kan jeg ikke lave om på. Okay. Lad os gå tilbage og se, om der er noget, vi har misset her. Der er noget kul. Og jeg håber, at der er den tid, jeg er hernede, at der er noget, der spawner op. Eller der er noget, der er græs og gror deroppe. Det er det, jeg mener. Hej, Lundalf. Tak, fordi du kigger ind og follower. Det sætter jeg pris på. Sikke mandig, du er. Er det til mig? I så fald, tak. Jeg føler mig meget mandig. Det her er den seneste snapshot. Det hedder 15W33C. Lige slå det til kort, så du kan se det. That cool player, velkommen til. Tak fordi I kigger ind. Hej, så lad os være eventuelle måde for mobspawner. Du kan lave en mob counter, og så skal du dræbe et vis antal mobs for at få ting. Okay, vær venlig ikke at poste links. Men det var da måske en idé. Altså, jeg tror det meste af... Hej Freja G. Jeg tror det fleste... Det vil altid ende med, at det vil være en eller anden form for... En eller anden form for grind for at få et eller andet, ikke? Så... jeg har Ark, men jeg har ikke spillet det ret meget. Meget lidt, faktisk. Hej K. Carl. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, så fik vi dem. Skal vi se, om vi kan... Ej, jeg skal lige tilbage og se, om der er noget, jeg misset herhenne. Mario, velkommen til. Og der er et eller andet derop. Vi skal derop og lyse op. Hvordan kommer vi det? Det kan være, vi bare kan jumpstack derop. Hov, der er noget her. Hej. Hvad står der? Bibio TV. Tak for follow.
Det går fint. Hej Gugu. Er ARK ikke kedeligt? For det har ikke rigtig fanget mig, må jeg indrømme. Altså, der er nogen, der synes, det er fantastisk, og fred være med det. Vi kan jo alle sammen lide forskellige ting, men det har som sagt ikke rigtig fanget mig. Jo, jeg tror, min kone hun er i gang med at tømme opvaskemaskinen eller sådan et eller andet. Det er vist rigtigt. Kan I virkelig høre det? Hold op, en god mikrofon, jeg har. Okay, hvad har vi her? Okay, der var ikke ret meget, men det er nok til, at der kan spawne en masse mobs, så. Fedt, du streamer, tak. Vil du prøve at lave en let's play med Radom Gaming? Det ved jeg ikke hvad. Toiletpause. Spiller du på server? Hej Mads. 718. Altså ja, det er en server, men ja, det er en singleplayer-verden, jeg spiller på. Den ligger bare på en server. Tak til den, der lige tager med ud der. Der er ingen point i at bare spamme en masse billeder og ansigter. Og det hjælper ikke. De giver ikke rigtig noget til samtalen, synes jeg ikke. Så den plejer jeg at tage imod. Vi skal lige have nogle... What? Jeg kan høre en zombie. Hvor er han henne? Hov, der er jord her. Han er her i nærheden. Det kan være, han er bag ved jorden. Hej, lille konge. Ja, jeg ved godt, at jeg kan enchant min skjold, men jeg har ikke noget enchanting endnu. Jeg har ingen læder, jeg kan ikke lave nogen bøger, jeg kan ikke lave en enchanting table, jeg kan ikke noget at lave som helst. Nej, jeg kommer ikke på webcam. Jeg har ikke lyst til at tage tøj på. Så ingen webcam. Det er alt for varmt at have tøj på de her dage. Og desuden så er der også alt for rodet her i mit kontor. Så skal jeg rydde op, og nej, er det rigtig klogt, puha, webcam. Hej, legendens bank. Hvordan går det med passive mobspawner deroppe? Det ved jeg ikke endnu, vi har ikke været der på kig. Randen Gaming er, hvor du tager et spil... Randen Gaming? Random? Men jeg ved ikke, hvad det skulle være for nogle spil. Nej, jeg sidder ikke nøgen. Jeg sidder i shorts. Men jeg har ikke noget på overkroppen, og jeg synes ikke, det vil være passende at streame bare overkrop. Og jeg har i hvert fald slet ikke lyst til at rydde op. Så ingen cam. Hej, Miss Bella. Velkommen til. Og velkommen til Langs Vej. Tak for follow. Det kan være Bella, hun kommer ind og siger hej. Altså jeg ved ikke rigtigt, hvad det skulle, altså hvilken forskel det ville gøre, om vi var en eller to herinde. Det her, det er jo mere eller mindre en singleplayer verden. Det kan godt være, at man tager hende med i en en video på et tidspunkt, hvis der er et eller andet, vi kan lave sammen, hvor det vil være hyggeligt, at vi var to. Men bare sådan at tulle rundt til det her, det, jeg tror ikke, det gør nogen forskel, om vi er en eller to. Hej Niels, HP14. Men hun er velkommen til at være med i chatten, eller komme herind og sige hej i mikrofonen, hvis hun har lyst. Det gør hun nogle gange. Hej Lasse, velkommen til. Sådan. Og så skal vi lige... jeg skal lige lukke Bella ind. Hej Bella. Hej alle sammen. Hej far. Hej Mads. Nej, Bella, det er alt for varmt til kram. Jeg er så træt. Er du træt? Ja, mega. Så må vi gå i seng igen. Nej, det overgår jeg ikke. Mit skjold ser sådan her ud. Der er nogen, der gør det. Der er nogen, der gerne vil se mit skjold. Skjold? Yes, hør. Hvornår lavede du det? Det gjorde jeg tidligere i dag. Hør. Ja, tag den der skjold. Og svær, skjold. Man kan ikke blokere med sit svær mere. Hej, også i 0303. Jeg har altid døren låst. Det er fordi, når jeg sidder og streamer eller optager, så har jeg ikke lyst til, at folk de vader hen ved et uheld. Hvorfor har du så ikke bare døren lukket? Fordi så kan I bare vade ind, hvilket de også gør. Fordi I bare vader ind, folk typer. Ja.
Så. Jeg skal finde den der zombie der. Også fordi, der er godt nok varmt herinde, hva'? Ja. Jeg har det simpelthen så varmt altid. Men far, ja? Der er ikke nær så varmt inde på mit værelse. Hvorfor er der så varmt herinde? Det ved jeg ikke. Du kan jo prøve at åbne døren. Ja, på et tidspunkt skal jeg åbne døren. Hej Minecraft/.dk. Det var et fedt navn alligevel. Der er en, der har lavet en konto, der hedder Minecraft/.dk. Det var da sødt. Det er jo fordi, han er en af dine fans. Ja, det må jeg tro. Jeg skal finde den der zombie. Kan vi vide, om den er op, eller hvad den er? En zombie? Hvorfor skal du finde den? Fordi jeg skal finde alle steder, hvor der er mørkt, så jeg kan lyse det op. Nå. Og jeg kan ikke huske, hvorfor. Så kan man lave mobfarm, så er de bedre. Ja, og nu hvor du har sådan en lille ø, så på den måde. Mm. Så vil den være helt perfekt. Hej Lost Planet Owners, og hej Lars Botsen. Hvad laver du? Lige nu der går jeg bare rundt og leder efter monster på min ø, og leder efter jord. Jord til at fylde ud. Der. Aha, jeg hører dig. Og en creeper. Der er også en creeper, jeg så. Prøv lige at vente. Vi tager lige det der på. Det er vist noget med, at hvis man har skjold, så kan man kan blokere det meste af skaden. Skal vi prøve bare at blokere det? Prøv lige at se. Ingen skade. Men du slider også dit skjold op, jo. Ja, det slider voldsomt hårdt på skjoldet, det er rigtigt. Men jeg tog ingen skade. Ja. Fordi jeg havde det der fremme. Det var lidt cool. Ja. Up. Vi skal lige lave nogle flere fakler, fordi uden fakler, du er helten, ikke? Helten? Ja, det er mig. Hvad mener du med uden fakler, du er helten, ikke? Det er sådan noget, man siger, uden mad og drikke, du er helten, ikke? Men i det her tilfælde, der er det fakler. Nå, hvor sjovt. Jeg skal lige have det her. Folk siger hej, Bella. Bella, er det sejt at have slice som far? Ja, det er det. Det er helt vildt sejt. Mm-hmm. Der er både fordele og ulemper, faktisk. Ja. Der er fordele og ulemper ved at være kendt. Det er lidt svært at være. Jeg tror, du bliver tævet dig hele tiden. Nej. Okay. Det er en ulempe at være kendt, fordi at, så kan man ikke være inde på sådan nogle steder og spille uden hele tiden at blive angrebet. Det er nemlig rigtigt. Det er ulempen. Ja. Slejsbro i nummer 2 bedste by, Randers er bedst. Der kan man bare se. Den anden bedste. Og der er en, der har lavet en konto, der hedder Minecraft Bella. Tak. Både Minecraft Slice og Minecraft Bella. Hvor sjovt. Det er nok den samme person. Hej, hvad står der? Ionuts eller Lonuts? Der var nogen, der subscribede. Var der nogen, der subscribede? Mm. Nej, jeg havde followet. Jamen, jeg plejer at sige, se der en jeb på po.dk live. Follow, tak skal du have. Og det er her, vi var før. Okay, så kan vi komme herop og fjerne lavaen. Det var fedt nok. Og så skal vi op og kigge til mit jord. Gå nu væk. Nøj, Elan. Nikolaj Weber, velkommen til. Og tak for follow. Fordelen af dem, der hjælper en, det er rigtigt. MCGamingLive.dk, velkommen til. Tak for follow. Jeg skal nok holde øje med follows. Gør du det? Ja. Og Futsen P2, PT2, har followet. Tak skal du have. Jeg skal nok holde øje med follows før derfra. Okay. Ser du så, der er en, eller hvad? Ja. Okay. Jeg har svært ved at holde øje med det. Og så jeg skal også læse derovre. Ja. Minecraft Bella er min bror, okay? Jeg vil være ligesom dig, Slice. Nå, okay. Det er da dejligt. Så han skal være 1,75 høj. Der er to. Tossepigen mig har followet. Tak skal du have. Og du godt ved han ekstra. Endnu en. Mikkel 43, tak for follow. Så kan du med min follower lyd, eller hvad, Bella? Så skal du stå her ved siden af og holde øje, og så råbe dig. Og så siger jeg, tak skal du have, og sådan noget. Slice er 80, og Bella er 9. Nej, okay. Han er ikke 80. Han er kun 25. Ja, 23 plejer jeg at sige, men jeg er 42. Jeg er 42. Og Bella, hun er 9. Ja, men
Lidt øjeblik. Ja. Der er en. Åh, oh, Bella big fan. Woohoo. Åh, tak. Ja, jeg er 42, ja. Bella er gået. Jeg ved ikke, hun gik. Nikolaj, 1312, velkommen til. Hvordan kommer jeg ud herfra igen? Jeg tror, jeg prøver at løbe tilbage og mine ud. Han sidder altid med det. Hvad? Ho, Ralle, velkommen til. Er der followbot på, eller hvad? Sidder du ofte med? Fluffy Puffy, velkommen til. Er det mange? Ja, det er også, jeg plejer. Jeg tror, jeg aldrig har haft over 300. Slice.dk er bedst. Der er virkelig nogen, der er uden at lave kontor her. Det er fedt. Tak. Rip Bella. Spiller du på en server? Spiller du på en enpersoners server? Freddy, YouTuber. Velkommen til. Tak skal du have. Jeg tænker, at vi kan gå tilbage hertil, og så prøve at se, om vi kan grave ud. Om vi måske kan komme op på et eller andet sted. Love Bella. 634. Velkommen til. Kasper Love. Hej med dig. Games to Minecraft Twitch. Hvad? Det ved jeg ikke, hvad det betyder. Baglæns. Hvad hedder ham der? Deveral elsker Im eller noget. Kunne du se Bella på YouTube i fremtiden? Det vil hun i hvert fald gerne. Men hun skal lige være over 13. Fordi man skal være 13 minimum for at have en YouTube-kanal. Hvad var det bedste, jeg lavede i sommerferien? Det tror jeg, vi var på tur. Vi var på sådan et feriested med min familie, hvor der var vandland og lejeland og alle mulige ting. Det var rigtig hyggeligt. Sombro Magnus, velkommen til. Du er den bedste YouTuber i verden. Woop, woop. Og det ligner en på 27. 27, tak skal du have. Det var da dejligt, at jeg ikke ligner en gammel mand. Minecraft games to et eller andet. Jeg ved ikke. I don't understand what you're saying. Sorry, this is a Danish stream. Der går lige 4 år. Ja, det er rigtigt. Der går noget tid, før hun er gammel nok til YouTube. Jeg er jo ikke i LaLandia, nej. Hov, Lad os se, hvor langt vi er her. Du ligner en på 80. Jamen tak, tak. George State har vist brug for en lille pause. Okay, vi er tæt på. Shows hold hedder Sombros. Elsker din video. Tak. Vores kat skal hedde Atlas. Stedet. Vi var på noget, der hed... Det var noget, der hed DZ. Hej, DJ Bamse Gamer. Altså nu gik hun, og så lukker hun ikke døren. Hun bliver nødt til at gå op og lukke døren. Hej, krav op 29. Hvorfor hedder du egentlig Slice? Du har vist mig det der skin. Vil du ikke lade være med at poste de der links og blive ved med at spamme om det der skin? Jeg har set det. Jeg ligner en på 22, tak. Jeg tror, jeg har lige været op over 300 på et tidspunkt. Det er vist det højeste, jeg har været op på. Hvad var det nu, jeg var i gang med? Og vi skal op og kigge på, om der er kommet... om der er vokset noget græs derop. Åh, der er jord her. Vi kan lige tage det her jord. Yes, vi har plads. Ja, det er ligegyldigt, hvor gammel man er. Days. Ja, det kan godt være, at du udtaler Days. Men det er sjovere at udtale det Days Set, fordi så tror folk, det er et computerspil. Nej, min skovl! Jeg bliver nødt til at lave en ny skovl. Nu er der alt det her dejlige jord. Det skal vi have. Det skal vi da have. Så skal vi have sådan nogle pindesager. Joink. Og så skal vi have en skovl. Vi kan lige så godt lave 2 nu hver gang. Jeg skal nok få dem brugt. Sådan, og så kan vi lave resten af dem der om til
Fakler, som ikke stakker med dem, du har i hånden. Sjovt nok. Hvornår kæmper du mod enderdragen? Det ved jeg ikke. Der går noget tid. Det haster ikke. Det er jo, ja, altså, jeg spiller kun... jeg skal bare spille det stille og roligt, så vi kan se nogle forskellige snapshots. Jeg ved godt, at meget af det, der er i snapshotsen allerede nu, op indtil nu, det er noget, der er sket i end. Men der går altså et stykke tid, før vi kommer dertil. Du skal også have noget udstyr. Jeg skal have diamantudstyr og... I hvert fald enchanting og sådan noget. Altså, jeg har ikke lyst til at rende ind til dragen og bare dø. Det vil ikke være nogen point i det. Så der bliver nødt til at gå lidt tid. Og jeg har heller ikke travlt med at komme videre, altså. Vi skal nyde tingene, mens vi har dem. Der var en, der hostede mig. Tak for hosting. MatchGaming.dk is hosting you. Thank you very much. Tak skal du have. Kan du ikke joine en server, der hedder bla bla bla? Farvel. Reklamer for sin egen server. Dårlig stil. Hi Nightboy YT. Hej alle sammen. Hvad er det der? Jo. Er der noget, jeg har misset? Slice er gammel. Det er vi jo alle sammen. Altså, jeg er nok ældre end de fleste. Det er i hvert fald de fleste lige herinde, vil jeg tro. Det er sådan en gammel joke at kalde folk, der er gamle for gamle. Det er altid sjovt. Gaming... Hvad står der? Gaming Mathias Kiefer, velkommen til. Jeg kan ikke noget, jeg kan se det. Og Jens er hoster mig. Tak skal du have, Jens. Du finder det nye snapshot i din Minecraft launcher. Når du starter Minecraft-spillet, så dukker der sådan en ting op, hvor du skal indtaste dit brugernavn og password. Det er launcheren. Der kan du vælge, at du vil spille snapshotet i stedet for. Vær advaret, det er ikke uden risiko at spille snapshots. Så tag backup af din verden og alt sådan noget. Hvorfor går du stadig rundt med et Steve-hoved? Det er det, der følger med til det skin, jeg valgte for 4 år siden. Det har jeg ikke... Det er bare sådan, det var. Jeg har ikke gjort... Jeg har ikke lavet det om, fordi... Jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle. Det er sådan, det var. Hvordan kommer jeg ud? Jeg har fanget mit eget hånd. Åh, her. Esp 02, velkommen til. Du er helt oppe på 2 fra Vapis.dk, velkommen til. Hej Gamer Carl. Lad os se, om jeg kan komme ud herfra. Var det her, var det nedenunder her? Ja, her. Kan du måske spille EU på Mineplex? Lad være med at reklamere for andre servere. Det er ikke pænt. Du er den bedste YouTuber i verden, og DME er hero. Den dag, du lavede 10K special, trods hvad? Prøv lige, ham der skal du bare blokke. Det kan jeg lige selv gøre. Ja, han skal ikke engang have en pause, han skal bare bannes forever. Hej Thies. Link til... Der er ikke noget download, det er en del af din egen... den der streamer-ting. Nej. Ja, knapper. Det er en del af Minecraft, når du starter. Du har det allerede. Hej, Nico. Der er nogle zombier derinde. Dem må vi finde på et andet tidspunkt. Hvilket afsnit er det næste uploader? Det ved jeg ikke. Hvornår begyndte du at spille Minecraft? Jeg startede i 2010. Jeg kan ikke huske, hvornår det var. Hej, LoveSlice.dk, 1-2-3. Jeg ved ikke lige, hvad det næste, jeg uploader, det bliver. Det kommer lidt an på, hvad jeg får spillet, og hvad jeg får optaget og sådan noget. Det regner, typisk. Vi skal af med cobblestone. Og så skal vi af med mob drops. Og jeg fik en LP, det var fedt nok. Og string. Og kul. Hvor er det, jeg har kul hen? Det her derovre. Tak, navlefnuller. Ja, det er fint. Må
Må man spørge, om der er nogen, der vil Skype? Det er ikke herinde, du skal gøre det. Hvornår er dine planer om at stoppe på YouTube? Der har jeg ikke nogen planer om. Hej, velkommen. Hej, Wookie Games. Velkommen til. Jeg spiller på min Snapchat-øen. Tingeling. Der var noget guld og noget jern der, og det var bare rar. Det er jo bare dejligt. Jeg skal have lavet nogle flere kasser af det her. Det er noget værre rod. Det er noget rod. Men vi har masser af dirt, og vi har med skjold der. Hvilken mus har du? Det står på min om-side inde på min YouTube-side. Jeg tager ikke diamanterne, fordi jeg... Prøv lige om... Lad være med at spørge om det. Lige om DK. Du bliver ved med at spørge om det samme. De har forklaret det, hvordan du gør. Så. Har jeg nok string til at lave en seng? To, det har jeg ikke. Jeg kan lave en hovedpude. Jeg venter på fortune, det er nemlig rigtigt. Jeg venter på at få fortune. Hej alle sammen. Velkommen til, hvis der lige er nogen, der er dukket op. Tak fordi I kigger ind. Tak fordi I vælger at bruge jeres søndag eftermiddag sammen med mig. Det sætter jeg meget stor pris på. Det kan godt være, at vi i virkeligheden skal have nogle fakler herude. I hvert fald lige indtil græsset har spredt sig. Og så kan vi lige udvide det her lidt. Det kan godt være, at jeg fjerner nok det her igen på et tidspunkt. Det er ikke så kønt. Men jeg tænker, det kan måske gøre, at nogle dyr kan spawne. Hvorfor satte den... Gå lige væk. Hvorfor satte den fakkel der? Jeg forstår ikke det her... Hvis du har fakler i den anden hånd, og så du gør et eller andet... Hvis jeg forsøger at sætte en jordblok et sted, hvor jeg ikke kan placere en jordblok, så sætter den en fakkel i stedet for. Har du den bedste næste efter Saki, DME, Versinger og så videre? I tak. Kan du spille Sims på et tidspunkt? Det regner jeg bestemt ikke med at gøre. Wheel, wheel, wheel. What are you gonna do with your big fat butt? Thank you. Se, de der trolde der, dem skal man bare lade være med at fodre. Hvis ikke de har andre, der giver sig til at komme ind og bare skrive grimme ting, så kan man bare få dem til at gå igen. Min søn på 5 kigger med, mens vi spiser pandekager. Han siger hej til Bella. Jeg ved ikke, om Bella hun ser med, men hej til dig og søn. Vi ses, hvis der er nogen, der smutter. Jeg tror, Bella hun spiller med sine veninder igen, tror jeg. Hun er blevet totalt hooked på, at hun kan Skype, mens hun spiller. Og så har hun fået en masse af sine klassekammerater og veninder og sådan noget på Skype. Så nu er hun bare ikke til at rive væk fra sin computer. Hey, Drake of Steel. Tak for dit follow. Og Topkage, velkommen til os. Og Patrick Hansen, velkommen til. Hvor stor skal vi lave den her? Jeg tror lige, vi sætter nogle fakler herude også. Høp, høp, høp. Lene Schütz, velkommen til. Har lige været til fodbold. Velkommen, Julie Cool. Var der nogen, der ikke ved, hvad der er? Jeg har, velkommen til, Kasper. Jeg har fået en donation. Der er ikke nogen besked, men det er fra Gertoti. Har doneret 5 kroner og 69 øre. Tusind tak skal du have. Mange tusind tak for donationen. nu har jeg spiller dagen lang. Ja. Sådan er det. Farve ny verden. Det gjorde jeg nu også, da jeg var 9. Men det var så på... jeg kan ikke huske, om jeg havde fået min Commodore 64 på det tidspunkt. Men jeg var også totalt hooked på computer, da jeg var ung. Ej, nu faldt jeg i vandet. Hat. Slice, jeg venter altid på dine videoer. Ser ind i dine videoer ved den bedste. Tak skal du have. Godmorgen, Woundbass. Hej, Woundbass. Velkommen til. Tak fordi du kiggede ind. Hej, Anna. 202C. Og
Anders Lundgaard, velkommen til. Ej, jeg må da sige, at jeg klarer mig bedre i dag med at holde øje med followers, end jeg gjorde den anden dag. Der missede jeg dem alle sammen. Hvor stor skal den her være? Så den skal være lidt større i den her retning. Det ligner ikke et skjold. Her, Gatuti. Hej, velkommen til. Jamen, det er et skjold. Men det er altså sådan, det ser ud. Det er ikke mig, der bestemmer. The Oliksen, velkommen til. Tak skal du have. Hvad spiller Bella? Ingen anelse. Jeg ser, at du spiller det nye en. Yes, jeg spiller på min Snapshot-øen, som jeg laver videoer fra. Sådan. Den kan ikke finde ud af at stack ordentligt med de faktorer, du har allerede. Hej, godmorgen. Velkommen til The Olli. Det har jeg sagt. Anders fra Skanderborg. Flot banner. Ja, det ligner et banner, det er rigtigt, men det er fordi, du kan putte dit banner på. Hvis du har et banner, kan du faktisk kombinere dit skjold med dit banner. Og så det motiv, du har på dit banner, det kommer på dit skjold. Det er ret cool. Hej Jonas, 195, velkommen til. Hvordan man laver et skjold, det gør man ved 3 uld, 3 træplanker og 1 stykke jern. Så det er billigt at lave et skjold, men det holder heller ikke ret længe. Det går meget hurtigt i stykker. Det har ikke ret høj durability. Se, det har kun 180 durability. Så, og hver gang du bliver ramt, så tager den 4 durability, hvis det er en pil fra et skelet i hvert fald. Ja, det er faktisk planen, at Jens og jeg skal optage noget mere her. Måske senere i dag, hvis vi får tid. DSP Merchandise, hvad? Hej Jonas, 0511. Der er faktisk lige noget, jeg vil lige skrive. Jeg skal lige finde det. Her. Copy. Up. Nu kan jeg godt lave reklame for mig selv her. Så det vil jeg da lige gøre. Det glemmer jeg altid at gøre. Så der kan jeg gå ind og købe t-shirts og kopper og krus og musemotter og sådan noget, hvis jeg... Det har lagt med regn. Du siger bare til, så optager jeg. Ja, okay, Jens, fint. Altså, det der banner kan putte på deres skjold. Ja. Jeg forstår det godt, Jens. Alt det her, det er sådan noget, jeg normalt ville klippe fra. Men når vi nu streamer, så skal man jo gøre de ting, man normalt ikke vil vise. Så det er det, vi sidder og gør i dag. Sådan er det, når man streamer. Okay. Og den der. Hov, nej. Åh, se nu der, hat. Dum, dum. Sådan. Hej, Sille Andersen. Tror ikke, din farmbygge kommer til at virke, fordi der er græs på din ø, og det må der ikke være. Altså, sådan som jeg har forstået det der med, hvor dyr de spawner hen, så er det... hvis ikke der er dyr i din verden, så leder de efter græs i nærheden af spawn, og så spawner de der. Men jeg ved det ikke. Jeg vil give det en chance i hvert fald. Og hvis ikke det duer, så må vi jo finde på noget andet. Altså, så må jeg jo købe de der spawner. Hej, Sable MC. Tak for dit follow. 2, 3, 4. Hej, Oliver MR. Tak, fordi du kigger ind. Ej, hold op. Jens er Jens, det er rigtigt. Jeg får gæster i dag. Men vi ser stadig stream. Okay, tak. Hej, velkommen til. Vi skal sidde og kigge på en mand, der spiller Minecraft. Har I haft det godt? Se, nu sætter han fakler. Det er spændende. Hej, Anders 500 i. 5000 i.
Jeg vil godt lide at se mig streame. Tak skal du have. Det er også meget hyggeligt. Jeg kan også godt lide at streame. Har det Lego Alf? Ah, de fakler der. De er så belastende. Spørg Saki om, hvordan det virker. Altså, jeg ved godt, det har hov. Men det kan jo være, der er kommet ny. Altså, jeg kan huske det. Det bliver også ændret nogle gange. Men det kan da godt være, hvis ikke det dur, at jeg så skal snakke med Saki om det. Så stiller lige noget jord der. Dut, dut, dut. Vi ses, Hero. Tak fordi du kiggede ind. Ah, hat. Oh, fik jeg en... Var der nogen, der donerer? Gatoti spørger. Donerer 5 kroner 69 øre og spørger, er der nogen, der køber den der teddybjørn? Altså, jeg har købt den til Bella. Hun skulle på lejrskole, og så lavede jeg den og købte den til hende, så hun havde den med på lejrskole. Så jeg kan ikke huske, om der er andre, der har købt den. Hold nu op. Giv mig den der fakkel. Tak for donationen. Sig det, der er hemmeligt for nu, men jeg regner med at udgive mappet her, om ikke så længe. Så se. Sand skal vi derop. Vi er snart løbet tør for jord, så skal vi finde på en andet at lave. Hvorfor er så god til Minecraft? Det er mange års øvelse. Hej Blomme Gaming. Baconkvinden. Hej Slice, jeg holder med dig. Tak skal du have. Så kan du få 2 prutter for 1 tryk, bare fordi det er dig. Link til Spreadshirt. What? Det kan jeg da godt få igen. Sådan. Så er der links til alle og enhver. Gratis links. Ja, den er ret nuttet, den der tæt i bjørn. Jeg vil lige lave en ny skovl. Så skal vi have pinde igen. Du skal altid have pinde. Vi skal faktisk bruge 2 af dem. Sådan. Og så skal vi bruge nogle af dem her. Så sætter vi så derop. Og min hat er gået i stykker. Du er heldig, baconkvinden. Slice og sej. Tak skal du have. Hvem var det, der inviterede mig ind på Matrix? Det var Kobertels og Saki, der inviterede mig ind på Matrix. Og det er jeg rigtig glad for. Fordi det har været rigtig sjovt, og det har hjulpet min kanal rigtig meget. Og så har jeg lært en masse dejlige mennesker at kende. Så det er rigtig fedt. Det sætter jeg ved. Jeg er virkelig glad for, at jeg kom ind på Matrix. Hej, Prof Gamer. Til fødselsdag, hvor du købte den her teddybjørn, okay? Man må ikke linke. MSN må ikke linke. Hvad? Hej igen. Hvor spiller vi? Vi spiller fortsat inde på min Snapchat-ø. Jeg er bare ved. Jeg dækker øen, fordi så håber jeg på, at der spawner dyr på den. Det er mit ønske og håb for fremtiden. Det kan være, skal vi lave det der over være strand. Det kan godt være, vi skal lade det være strand. Hej. LM Lipke. I går var der en, der fandt en tyver i min bold. Hvad? Åh, tak skal du have, Jens. Vi har ikke fået vores kat endnu. Den får vi om en uge. Bliver du viewbottet? Det ved jeg ikke, hvad er. Hvem investerer grib ind på Matrix? Det ved jeg ikke. Hvad er viewbotting? Jeg er total noob til det her streaming her. Og så skal vi have nogle fakler også. Flot hus. Hvad mener du? Nej. Hvorfor gør den nu det? Lad være med det. Jeg vil sætte en fakkel. Nej. Ah. Hold op med det. Hej med dig, dit seje svin. Dags med dig. Harald SF, hej. Velkommen til. Du fandt en 20'er i din bold. Jeg forstår ikke. Viewbots er en, der sender bots ind på din stream, så du får flere viewers. Okay. Det tror jeg ikke.
Sig det til verden er hemmelig, men jeg udgiver snart verden, og så kan I spille den selv. Jeg håber da ikke, jeg har viewbotting. Det er ikke noget, jeg har bestilt i hvert fald. Det lyder også som om, det ikke er helt lovligt. Hov, den der skal ikke være. Joink. 1, 2, 3. Vi er snart... Ah, vi har en stak mere, det er godt. Hov, nej, giv mig den der. Kommer der snart mere med tricks? Det håber jeg bestemt på og regner med. Hvem var det der derinde, der followed Damage Mikkel et eller andet? Sorry. Offe Lotte. Velkommen til. Mig, Isabella, fandt en 20 krone i min bold derhjemme. Hvordan kan der være en 20 krone i en bold? Om du må linke til min YouTube-kanal. Hvis det er til min YouTube-kanal, så må du da gerne. Men hvis det er til din egen, så må du ikke. Nå, der er en, der skriver til Jens. Okay, så det må Jens tage sig af. Det er han også god til. Han er god til at tage sig af ting. Godt klaret, Jens. Eller noget. I din viewlist kan jeg se, at du ikke bliver viewbottet, fordi... Nå. Jamen, det, jeg ved ikke noget om viewbotting, så... Det er der klogere mennesker end mig, der må tage sig af. Må jeg sende dig en, der har fået en donation på 8 kroner for Blomme Gaming? Må jeg sende dig noget fedt fra en sæl? Tak for tilbuddet, men jeg ved ikke, hvad jeg skulle bruge det til, og jeg har i hvert fald ikke lyst til at spise det. Men tusind tak for donationen, og tak for tilbuddet måske. Fedt fra en sæl. Jeg ved, der er nogen, der spiser det, men det er ikke lige mig, må jeg indrømme. Hov, nej. Men tak for de 8 kroner. Det sætter jeg pris på. I er meget velkommen til at... I er velkommen til at donere, men I skal ikke bruge alle jeres lommepenge på det, vel? Kun hvis I har råd. Men det er absolut ingen krav. Sådan. Jeg skal også lige have en... Sådan. Så. Nu har vi snart ikke mere jord, så bliver vi nødt til at finde på et eller andet at lave. Ej. Sådan. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tak skal du have. Slice. Vil andet Jens? Hvad? Jeg har lige begyndt at følge dig, men du sagde ikke mit navn. Undskyld, August. Jeg nogle gange så misser jeg de der følgere. Det er jo ikke ked af. Sige det der hemmeligt. Hvordan har du lavet dit skin nedenunder? Det er grafik, jeg har lavet. Det er bare et billede, jeg har lavet. Så. Jeg ved ikke, om vi skal tage dem her også. Om det er for meget detaljerytteri her. Så man ikke kan se kanten. Se, man kan se kanten der. Det kan jeg egentlig ikke lide. Vi gør sådan der. Done. Hej Maltrøbø. Hvilke vil bruge pengene til bedre computer headset mic? Ja, det kan godt være. Der er ikke lige noget, jeg mangler lige nu, men jo, jeg vil helt sikkert bruge dem til et eller andet computer / YouTube livestreaming relateret. Joink. Er det det? Nu har vi ikke mere jord. Så er folk glade. Yay, hej. 10 snil. Hej XD Gamers. Jeg spiller på min Snapchat-ø. Hej XD Gamers, yes. Vi gør lige sådan der, sådan der. Det kan jeg gå ind og... Hvad skal få sådan en bot? Kan man ikke få en bot til at skrive sådan noget? Boss, jeg forstår ikke det der, du skriver. Mit navn er en stavefejl. Jeg hedder bare Malte. Okay. Hipporette Jens' fødselsdag. Okay. Jeg har lige sagt, at seedet er hemmeligt, så der er ingen point i at sidde og fortælle det, altså. Oh my god, oh my god, det er Slice, GSML, hvor Justin Bieber-fan.
Okay, hej Dennis, velkommen til. Tak fordi du kigger ind, hvis du er Justin Bieber fan, så. Nå, ja, det der, ja, okay. Det der med, at den gør det automatisk, det var egentlig bare pjat. Men voks, græs. Hej game, gamer, Kasko. Der er en, der bestemmer, at du har fødselsdag. Okay. Hvad skal vi lave nu? Nu har vi ligesom explored lidt, og vi har puttet noget jord på øen. Hvad skal... Er der nogen, der har nogle idéer? Hej Jonas 020603, velkommen til. Under det er ikke mig, der beslutter noget omkring Facebook. Vil du ikke lade være med at skrive det længere? Tak skal du have. Hej Mads. Seed nu. Nej. Kommer du til at spille Matrix? Jeg fandt mit skin på sådan en skin hjemmeside. Hvis det er du, det vil jeg sætte, så jeg finde din nightbot til at skrive det hver 10 minutter, eller for at skrive. Okay, tak. Du kunne bygge et hus, lav en større farm, ark, nej, ingen ark. Lav en statue af dig, Bella. Jeg har ikke rigtig materialerne til at... Owner, det er ikke mig, der har noget med Facebooken at gøre. Stop nu, okay? Jeg har ikke noget med den Facebook-side at gøre. Det er ikke mig. Jeg sidder og spiller på min Snapchat-ø lige nu. Jeg skal lige ned og aflevere mit sand hernede. Sådan. Lav en ink table. Hvad? Hvornår slutter du? Jeg ved ikke. Kan du bygge nogle ting? Ikke, jeg vil egentlig godt gemme de der ting, og så optage det på, så det kommer i videoerne. Fordi hvis vi gør det her, så er der mange, der kommer til at miste. Rise above the hate, eller noget. Skal vi gå ind og kigge hurtigt på, prøv at lave en sail. Hvad? Lav en havn, det kunne være sjovt. Ja, det er rigtigt, det var måske rigtig nok. Matrix, skal vi kigge hurtigt inde på Matrix, og så stoppe streamen måske? Vi kunne også gå ned og grave ned på lag 5, det er rigtigt. Du kan pifte dit sted lidt op. Hvad er der galt med mit sted? Enchanting table. Nå, byg en cobblestone generator. Der er ikke rigtig brug for det endnu. Enchanting table. Kan du livestream, mens du er Matrix? Det kan vi godt. Byg en mob spawner. Link til, hvor du har fået... Liam, ved du hvad? Du kan ikke finde ud af at lade være med at råbe og spørge om de samme ting og sådan noget. Jeg er lidt ked af det. Jeg kan ikke lide at bane eller pause folk. Spil Matrix. Hej, er lige kommet? Du må ikke stoppe. Okay. Jeg skal også have lavet ny armor. Hvad er der galt med mit hus? Det er perfekt. Kan du ikke gå ind på Matrix? Vi kan godt lige hurtigt prøve at smutte ind på Matrix. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave derinde dog. Hej, Emilovic. Hello. Så jeg bliver lige nødt til at lave sådan en splash screen på, fordi jeg skal lukke Minecraft, og så skal jeg åbne igen. Du kan have en minetur. Mit hus, der er en der skal have en pause i hvert fald. Tak. Okay, så vi tager lige den der, og så logger jeg ud. Jeg har stadigvæk. Jeg skal bare lige quit Minecraft, og så skal jeg starte det igen. Dit hus har brug for en mere... Dirt og cobble. Det er måske rigtig nok. Nyt hus. 258 serier. Ja, det er fedt. Minecraft version 1.8.8. Play. Slice lever villa-livet. Okay. Navlefnuller. Vi skifter bare lige til... til det andet, en anden Minecraft her. Multiplayer. Matrix. Så må jeg gerne se med igen. Du kunne lave et hobbitbus. Hej. Sagi. Der er streamer. Sig hej til hele verdenen. Sådan. Jeg ved, om han er herovre i... Vi kan lige prøve at gå over og kigge. Noget dumt. Dang it. Du fejlede. Sådan. Hej igen, Woundbass.
Jeg har GTA 5, ja. Jeg synes, det bliver spændende med den nye tema. Vi har så besluttet os, at det ikke kun bliver Hobbit, men det bliver hele Tolkiens riget. Så det kan godt være, der kommer andet end Hobbit-ting. Så nu må vi se. Kan du ikke prøve at bruge de nye sten i 1.8.8? Det forstår jeg ikke. Dit hoved ligner... Altså, jeg tror, det er jeg. Jeg ligner meget Steve, det er rigtigt nok. Men det er ligesom det... Det er ligesom det, der var, da jeg fik det her skin. Og jeg har ikke rettet, jeg har ikke ændret mit skin i 4 år. Jeg har ikke tænkt mig at ændre det. Hallo, lolo. Prøv lige snapshotet. What? Jeg har lige spillet snapshot i 1,5 time. Hvad hedder den der Minecraft skrifttype, du bruger i dit skifte spilfoto? Det har jeg ikke. Jeg har ikke noget skift for spilfoto. Hvad jeg spiller andet end Minecraft? Jeg spiller ikke så meget andet. Jeg spiller nogle gange... jeg spiller PlayStation 4, der spiller jeg nogle spil på. Man kan farve et shield, det som banner, det kan man. Det her forresten, jeg vil lige vise jer, det var, hvad jeg lavede på min sidste stream. Det er derhen, der har vi vores nether hub ting, hvor jeg bor. Jeg bor lige derhen. Og så det her, det er så indgangen til det nye Hobbit-område. Og der synes jeg, det var kedeligt med sådan en 1x2 nether gang. Så jeg lavede det her den anden dag. Det tog en times tid eller halvanden. Bare lige for at pynte gangen herned til lidt mere. Kender du Minecraft PE? Ja, men jeg spiller det ikke. Hej Kassam. Øen 1.9. Det har jeg lige spillet på. Prøv lige at vente, det banker på min dør. Og uden for min dør står der en af mine børn. Hej, hvad hedder du? Bella. Hej, Bella. Hej, Johnny 3511. Jeg kan ikke engang læse det der under. Hvad hedder du på PS4? Jeg har lige købt en, der kan jeg ikke huske. Lad os lige prøve at gå igennem og se, om Saki han er herovre. Det kan være, at vi afslører noget. Vi kan gå og drille ham måske. Hvor sjovt. Åh, det regner. Der er en seng, det er godt. Det kan være, at Saki skulle bruge det om nat. Bella, glæder du dig til, at den nye kat kommer? Mega meget. Ja. Jeg har bare gået rundt og talt dage, ikke også, far? Hvor mange dage er der? I dag er det lørdag, og så er det fredag. Så. I næste uge, lørdag, det er... Der er 5 dage. Der er 5 dage. Der er 6 dage, ja, det er rigtigt. 5-6, ja. No! Hvad er det der nu? Saki fik lige en død mere. Åh, nej! Hvad skete der, mon? Han sprang i luften. Det kan også være, at han optager nogle gange sin egen død, så... Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Jeg ved ikke, om vi skal redde ham, eller om det var med vilje. Nogle gange så slår han sig selv ihjel med vilje, fordi han er lidt underlig. Nej, det tror jeg ikke på. Jo, han gør. Det tror jeg ikke på. Jeg ved ikke, om det var med vilje, at han gjorde det. Det kan være, han sidder og optager, så jeg vil faktisk ikke gå ind og blande mig i det. Slice, jeg fik Unbreaking 3 på en bog. Hvad skal jeg bruge den til? Det er en af de bedste bøger. Den kan du putte på stort set alt. Alt, der har durability, kan du putte Unbreaking på. Så gem den til andet rigtig godt, og så put den der på. For eksempel en diamantsvær. Et svær, eller en skovl, eller noget armor, eller en økse, eller alting, der har durability. Mm. Endelig er der en, der faktisk ser ens beskeder. Hvad med det? Det her, jeg skal bygge et hus for. Det er derfor, jeg bare står her og hænger. Jeg kan se, at vi skal have fikset vores jeg sover ting, fordi den skiftede til i dag, men den stoppede ikke regnen. Kan Bella ikke komme med ind på Matrix? Hej Benjamin, det er hun også nogle gange, men ikke i dag. Må jeg komme med ind? Ikke i dag. Jeg skal også snart stoppe streamen, så. Hvorfor? Undskyld. Hvad er det for en ø? Vi er ude på vores, hvad hedder det? Hvad hedder det her sted? Mushroom Island? Så. Jeg tror lige. Er Slice den bedste til Matrix-spiller?
Sakke Ja, Love det er han. Caroline har lige joinet. Tak skal du have. Ja, jeg er den bedste. Der er ikke nogen, der er bedre end mig til Matrix. Minecraft. Ingen. Thea Havgård, Der er velkommen ingen. til. Der er en, der har... Det har jeg lige sagt. Bliver du færdig med at spille med dine venner? Der er en, der har ven. PGX Kaptajn. Hvad spillede I? Vi spillede Kit PvP. Kit PvP. Okay. Det er også... Nej, hop nu ud. Det er også meget skæg. Nogle gange. Fik du tæsk? Hej, Philip Messi. Ja. Der er en, der har... En, der hedder Slice.dk, og alle de andre streamer svarer aldrig. Tak. Hov, jeg skal kravle op her. Jeg Nej, lige... Heldan svarer rigtig Nej, det var planlagt. Okay. Ja, Heldan, han er også rigtig god til at svare, synes jeg. Hvad er det, vi skal kigge på, Jens? Jeg forstår ikke, jeg missede et eller andet. Jeg har også snart streamet i 2 timer. Hej Johannes, 4432. Velkommen til. Værsinger er bedre end dig, for han vandt. Hvad? Vandt bedre? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det mener hesteløbet. Det der ride. Tror du det? Ja. Det der med regn. Men jeg ved godt, hvordan vi fikser det, Jens. Jeg skal bare lige have det gjort. Hvad er det bedste ved katte? Det er, de er søde og nuttede og bløde og rare. Og kæle med. Og kæle med. Åben, den er åben. Nå, det var Bella, der skulle svare. Undskyld. Bella, hvad er det bedste ved katte? Det er bare sådan nuttede, og de er så rare at sidde og kæle med. Nogle gange er det bare rart. Man kan fortælle dem noget, men... Og så, uden at de gør noget. Det er rigtigt. Og man kan sidde og putte med dem. Det er bare rart at have et andet væsen. Ja. Jeg er tit hjemme alene her i huset, og så er det faktisk rart. Bare det, at der er et andet sjæl til stede, et andet... Ikke? Så når jeg går ud fra kontoret, så kan jeg snakke med katten, og vi kan lege. Og det er bare rart, at der er nogen. Hej alle sammen. Bella, må jeg spørge dig om noget? Ja, selvfølgelig. Hvornår kommer Sakkes video så ud? Hvordan i alverden skulle jeg vide det? Jeg har en killing, der hedder Bella. Ja, og jeg mødte her forleden dag en hund, der hed Bella. Kan du ikke livestreame noget oftere, Slice? Jeg synes faktisk, jeg har livestreamet rimelig ofte her de sidste par uger. Ja, det synes jeg også var dejligt. Det sagde jeg også til mine venner. Okay. Bella, hvilken klasse går du i? Jeg går i 3. A nu. 3. A? Er det vigtigt med A'et? Det er fordi, der er mange skoler, hvor der er forskellige sådan A, B, C. Det er fordi, der er mere for mange børn til, at de alle sammen kan være i den samme 3. klasse. Ja, men det er der ikke på min skole. Der er, har I kun en 3. klasse? Men så har I ikke behøvet at hedde A. Så kan vi jo bare hedde 3. klasse. Jamen, det gør vi ikke. Nå, okay. Jeg ved ikke hvorfor. Nej. Er du bedre end din far til at spille Minecraft? Nej. Hvad? Jeg skal er have ikke. Selvtillid. Det er jeg ikke. Er du ikke? Okay. Du har spillet det i flere år end mig. Det er rigtigt. Og jeg er ikke så god til at kæmpe mod mods. Jeg gemmer mig altid. Ja. Så, hjælp, løb væk. Der kommer et monster. Jeg har ikke så meget selvtillid hen til sådan noget. Jeg tror, Saki han er en nadder, fordi den her farm går i stå hele tiden. Så, men det er okay. Jeg går lige af med det der igen. Huha. Bella, det er for varmt. Jeg kan ikke klare varmen. Heller ikke mig. Det er også voldsomt varmt herinde. Bella puster på mig. Tak. Det køler dig det ned. Ja, det er fint. Tak skal du have. Det kilder. Det var mit hår. Der hvor du sveder, når man så puster, så bliver man kølt ned. Okay. Ad. Ej. Jo. Hvad?
Lige nu er jeg på Matrix, men jeg tror, vi skal til at stoppe snart. Der er en, der er overrasket over... Positivt overrasket over, at jeg er awesome. Hvad betyder det dig? awesome? Sådan sej, fed. Nu må du gerne stoppe med at puste, nu begynder jeg snart at fryse. Det er da godt. Det er da godt. Ja. Nej, Bella. Du er så varm. Jeg vil bare gerne kramme dig. Du er ligesom en varme dunk. Nej, jeg har ikke fået lov til at kramme dig ordentligt i dag. Nå, kom her, lille ven. Hvad siger du? Hvor skal du bruge det? Der er en spørg, om du må fortælle dig en hemmelighed. Vil du høre en hemmelighed? Ja. Okay, kom med hemmeligheden. Kun hvis den er hemmelig. Der er en, der skriver, du må ikke stoppe. Men det får man altid. Nu døde min højtaler. Så skal jeg starte dem igen. Hvad mener du med, at de døde? Sådan. Men de stopper bare med at give lyd, og så kan jeg ikke høre noget. Og Lasse Papuga har joinet. Tak skal du have. Bella elsker sin far. Det håber jeg. Jeg elsker ja, i hvert fald Bella. Jeg elsker min far, ja. Oh, det er godt. Det er jeg glad for her. Hej. Tag Wimp Cramp. Hvad? Der er en, der skriver Bella. Du er mega sej, Bella. Det tak. Er ikke, det er ikke en hemmelighed. Nej, det er det ikke. Er din far sjov, eller er han en god gang lasagne? Hvad? Hvad? Min far, jeg forstår min far ikke. Er rigtig sjov. Nej, jeg skal ikke sætte webcam på. Jeg er ny. Hvad med Bella? Bella er min datter på 9 år. Jeg er ikke så meget hernede. Jeg har heller ikke været her ret meget. Hej, Mr. Joachim. Tak, fordi du joinede. Der er flere derovre i den der. Oh my god, du er den mest cool far nogensinde. Ja, efter hun pustede på mig, er jeg i hvert fald. Der er en, der har... Og der er en... Wifi... Hvad står der? Vif? Vif 1 har joinet. Tak. Og endnu en. Og Gnækker V2. Gnækker, det er et fedt navn. Ja, så Gnækker. Skal du med over på grillen, Gnækker? Du faldt jeg ned. Nå. Jeg kan lige give ham her en sådan en her. Det var Bellas idé, det her. Nej, det var ikke. Det der, det var Bellas idé, hvis der er nogen der... Det var... gjorde du. Jeg så, du gjorde det. Jeg har det i en nej. Video. Nej. Jeg har videobevis. Nej. Bacon smager godt. Confirmed on stream. Jeg er enig. Jeg elsker bacon. Hej Slice og Bella, I er de sejeste i verden. Yay, tak. Mange tak. Bella snakker som om, hun er 10. Okay. Hvad skal der ske? Team Slice.dk, det er et fedt navn. Yeah. Meget, meget opfindsomt. Okay, der er en, der smutter. Farvel. Hej, hej. Jeg tror, jeg hopper tilbage på den anden ø der. Okay, vi kan lige spille lidt mere på Snapchat-øen. Jeg skifter lige, så vi skal... Bella, hold med at skubbe til min stol. Tak. Okay, så skal vi lukke den der. Og hvis det er det her font, der er en, der spurgte om, hvilken font jeg brugte. Hvis det er det der billede, så det kan jeg ikke huske. Er det taget font? Det er skrifttypen. Jeg har brugt. Den nederste skrifttype, det er den, man bruger. Det er den en Minecraft-skrifttypen. Men den anden kan jeg ikke huske, hvad. Hvor er Snapchat? Lette Snapchat der. Play. Bella lyder meget klog som 9-årig. Det er hun også. Hej Robert Danmark, velkommen til. Bella, hun er den klogeste barn, jeg har. Og det eneste. Du skal ikke hænge dig i detaljer, Bella. Det er ikke en detalje, hvor mange børn man har. Nu kan du godt... Skift tilbage. Ja, ja, jeg skal bare lige starte. Du må ikke stresse mig. Jeg får stress af alt dit stress. Det har jeg taget fra dig. Bagen spørger, hvilken skole du går på. Det skal du ikke fortælle dig. Nej, det siger jeg ikke. Ej. Det spørger. Spil noget. Jeg spiller et Minecraft. Kan du lide mit hus? Er det ikke fedt? Jo. Tak. Så skal du bare lige have noget ovenover. Nej, det behøver jeg ikke. Ellers kan zombierne jo bare gå. Hej, B-boy. Katte og hunde er lige søde. Ja, jeg kan også godt lide katte det og hunde. Det synes jeg. Jeg synes, at katte er søde. Synes du det? Hej, Cecilia. Hej, der. Cecilia HL, måske. Vi skal lige lave nogle flere værktøjer her.
Jeg går tilbage ind til mig selv nu. Det er i orden. Hej hej alle sammen. Hej hej. Opfør dig ordentligt. Det skal jeg nok. Ja, det er godt. Og så gik hun igen uden at lukke døren. Hej Asger. Så må jeg lukke døren selv. Og nu ikke kan finde ud af det. Bella kat eller kat? Bella er gået. Hvordan tager man ting i venstre hånd? Altså man kan bruge F. Hvis jeg trykker på F, så det, hvad jeg har i den ene hånd, det skifter over i den anden hånd. Så kan jeg skifte hernede, så kan jeg sige, nu skal jeg have det der over i den anden hånd. Så F, det skifter bare, hvad du har. Hej Gust. Kender du, jeg er en kage, tak. Kender du kanalen Robin Samsø? Jeg har hørt om den, jeg har aldrig set den. Jeg er 42 år gammel. Sådan. Sid til det ved dem der. Sådan. Jeg er oppe i Jens venstre hjørne. Det er et skjold. Hvis ikke I har set det, så er det det her skjold, man kan lave. Hør, hør. Man kan ikke længere blokke med sværd. Så hvis der kommer et monster, så skal du bruge et skjold nu til at blokere med. Har I lagt mærke til, at det skifter farve, eller er det kun mig? Jeg synes, var det ikke lilla før, nu er det hvidt. Jeg synes, det skiftede farve, gør det ikke? Du ligner en mand på 23. Det var pænt, tak. Tak skal du have. Jamen, det kan være, at vi bare skal mine noget mere. Jeg tror, jeg er i gang med at mine den her vej rundt. Jeg skal bare have mine hele øen væk, stort set, næsten. Hvad level er det her? Det her, det er 11. Okay. Jeg skal bare lige lade være med at falde ud over. Sådan, Johan. Og det her, det er vist stadigvæk 11. Hej Mads, 21-31. Så webcam til? Nej, det gør jeg ikke. Robin Samsa er gode, okay. Det er et grimt skjold. Ja, det er jo op til den enkelte. Hvad man laver et skjold, det gør man ved hjælp af 3 uld, 3 træplanker og 1 stykke jern. Du er for sej, tak skal du gå. Der er en, der skal gå. Vel, god tur, tak fordi du kiggede ind. Vil du lave giveaway? Jeg har ikke noget at give væk. Hvad skal jeg give væk? Okay, jeg skal lige have det der i hånden i stedet for. Fordi jeg skal sætte nogle fakler. Hej Monster Beast. 311. Diamanter. Ej, jeg går ikke forbi diamanter. Du må have set fejl. Der er ingen diamanter her. Jeg kan ikke se nogen diamanter. Jeg spiller på det nyeste snapshot. Det hedder 15W33C. Det er det, der lige er kommet, hvor der er skjolde med. Sådan. Hvad jeg har lavet i ferien? Vi har været på sådan en ferietur sammen med Bella og Bellas mor. På sådan en DayZ opholdssted. Ude ved Vesterhavet. Det var rigtig hyggeligt. Og vi er også ved selve Vesterhavet, der vil blive blæst væk. Hej Jakob 002. Jeg lagde også et billede om det ud på Twitter. I kan også følge mig på Twitter, hvis I vil. Der skriver jeg, når jeg streamer og sådan noget. Jeg går lige sådan her igen. Bare lige sådan for, jeg husker det. Hej Slice, baconkvinden, når du kommer tilbage. Har du bacon med? Hvis ikke du har bacon med, så må du hente noget bacon. Du kan ikke hedde baconkvinden, og så komme her og blive væk og sige, du har været her, hvis ikke du har bacon med. Det holder jeg ikke. Jeg kan høre et monster. Hvor er det henne? Det er lige derovre. Okay. Jeg tror, det er lige herovre. Det lyder som baby zombie. Hov, han smed jern. Giv mig det der jern. Joink. Så nu skal vi så have det der i hånden i stedet for. Og så skal vi have det der dernede.
Haha, så er det. Jeg blokerede skaden fra creeperen. Jeg tog stort set ikke noget skade. Fordi jeg havde skjoldet i hånden. Så det virker. Vi skal se, om vi ikke kan komme derover. Hvordan kommer vi derover? Grave os op herover. Her og der og der og der. Der, sådan. Ah, det var ikke mig, der var heroppe, var. Det var nok til at spawne et par monster. Okay, så kan vi godt gå tilbage til at grave. Undskyld, hej Kryger. Jeg har nok misset en masse, der har joinet og sagt noget og så videre. Når der kommer monster, så bliver jeg lige nødt til at koncentrere mig. Der er ikke nogen diamanter. Jeg ved ikke, hvad I snakker om. Skjoldet er rødt. Er skjoldet rødt nu? Ja. Og nu hedder det Black Shield. Det går godt for Mojang her. Jeg ved ikke, hvad der sker. Der er åbenlyst nogle små fejl her stadigvæk. Hej Morty, D.I. Jeg har faktisk ikke lyst til at sige, hvem der er mine yndlingsmatrixer. For jeg har ikke lyst til at gøre forskel på dem. Min yndlingskatsopæder, det er Jens. Det kan jeg godt se nu. Det er en hyggelig bug. Alex. Lad os sige mit navn er Alex. Jamen, det er det også. Diamanter lige. Hvorfor tager du ikke diamanter? Jeg kan ikke se nogen diamanter. Nej, hun gør ej, for hun har pranket sin far. P.S. Spiller det sejt, du pranket din far. Det er sjovt, du pranket din far med at prænke. Okay. Diamanter foran dig. Hej, Haldrup. Og en anden, jeg tror også, der var en anden, der subscribede. Jeg så det ikke lige. Eller joinede, mener jeg. Miss Bella siger T. Tak for det. Og Kiwi-pigen har joinet. Du er dum, fordi der er diamanter. Tak. Dag. Dag, Miss Bella. Tak, fordi du kigger ind. Hov, her er guld. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal bruge. Jeg skal nok bruge guld til at tæmme nogle villager-gutter, vil jeg tro. Hop. Der. Hvordan tager vi det her, uden at falde ned? Okay. Okay. Slice, Noge, kan du ikke lave en video? Hvad? Laver du sjov med os? Jeg kan ikke se diamanterne. Jeg ved ikke, hvad I snakker om. Altså, I må se syner. Jeg kender ikke noget til nogen diamanter. Jeg ved ikke, hvad I snakker om. Hov, der er kul der. Det skulle vi måske tage. Det røg måske ud over. No, det røg ud over. Okay. Ja, jeg er blind. Og ja, jeg slutter snart. Klokken er snart 3. nej, det var ikke en hakke. Sådan. Jeg tror bare, vi hakker lidt videre her. Jeg regner med, at jeg vil lægge det ud efter næste episode. Tror jeg. Det tror jeg vil være passende. Efter 3 episoder, så burde jeg nok have fundet sådan det meste af, hvad der er at finde. Det er fordi, jeg vil godt finde tingene først, inden der er nogen, der finder dem, og skriver en kommentar, hvor de siger, du skal gå der og der hen, der er diamanter, eller der er en spawner, eller der er et eller andet, du ved. Tag de der diamanter, ellers går jeg og mine venner. Okay, ses, hygge jer. Tak fordi I kiggede ind for øvrigt. Hug det sten som den der søjle. Hvad for noget? Det der? Jamen, så falder alt det der op ned, hvis jeg fjerner det der sten. Det kan jeg. Nej, det duer ikke. Jeg ved ikke, om jeg streamer senere i dag. Tag diamanter. Prøv at se. Folk, de spørger sig pænt. De bølle, du kan godt se dem. Jeg ved ikke, hvad I snakker om. Det kan være, at der er nogen, der har regnet ud, hvad det drejer sig om. Hvorfor jeg ikke kan se noget, som I siger, der er der, som jeg måske ikke kan se, og som jeg ikke tager. Er der nok nogen, der kan regne ud? Den, der først regner ud, får 10 point.
Og så kan I bruge pointene til at... Ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad man kan bruge point til. Han venter på fortune. 10 point til Anna. Sådan, Anna. Anna er simpelthen dagens held i skydsovs. Jeg håber på at få fortune på et tidspunkt. Det er ikke sikkert, fordi det ser ikke ud til, at jeg får... at jeg får... enchanting lige forløbig. Men nu må vi se. Du kan ikke se noget. Navlefnuller kan heller ikke se nogen diamanter. Det er godt. Så kan vi være blinde sammen. Anna blev glad for sine 10 point. Det er godt. Pandabasen har followed. Tak for det. Nu kommer der nogen hjem. Jeg tror, min kone har været et eller andet sted henne. Jeg skal også snart have noget mere mad. Jeg ved, jeg har det lidt skidt. Hvis ikke jeg får mad jævnligt, så får jeg det dårligt. Det er der sikkert andre, der har det på samme måde. Men jeg skal have mad meget jævnligt. Ellers så bliver jeg simpelthen dårlig. Sådan, Nu spiller du også snapshot. Hej Morten, tak fordi du joinede. Men skal du så have diamanter? Hvem er den mest mandige på Matrix? Det er helt sikkert mig. Er der ikke en, der kan hjælpe Sebens til at holde en pause? Og Anne? Så kan jeg lige selv gøre det. Se, ham der skal lige have en pause. Og det der skal også lige have en pause. Det er sødt af at skrive sådan en masse ting, men det hjælper ikke rigtig noget. Det giver ikke rigtig noget til samtalen, og jeg synes bare, det er spam. Så vil du have mad? A slice? Jeg har ikke, nej, der er en, der spørger, om jeg har Minecraft. Det har jeg ikke. Jeg er ked af det. Jeg har ikke haft råd til at købe Minecraft. Hvad valutakursen er på de der point? Jeg ved det ikke helt. Anna har 20 point mere end Saki. Okay? Ja, det er rigtigt. Han mistede 10 point for at dø. Det har jeg også. Jeg er kun 12, og så er det ret træls, når man er ude med drengene. Hvad? Nå, det der med sulten. Er den mandig el? Den mandig el er overhovedet ikke mandig. Det er bare noget, han siger, fordi han ikke er det. Så tænker han, hvis jeg nu siger det hele tiden og ofte nok, så tror folk, jeg er helt vildt mandig. Og i virkeligheden, så kan han godt lide pink og sådan noget. Og så har han en kæreste. Ad, her får han pilus. Så. Ej, han er ikke mandlig. I skal ikke tro på det. Det er bare noget, han siger. Hvad laver, når jeg ikke spiller Minecraft? Så for det meste er jeg sammen med min familie. Eller så ser jeg videoer og tv-serier og sådan noget. Hygger mig. Jeg har fået endnu en donation fra Gertoti, der siger, nå, jeg smutter med god stream. Tusind tak, Gertoti, for 5 kroner og 1 øre. Så skal jeg i byen og fejre. Det er for vildt. Tusind tak, Gertoti. Pink er mandigt. Hvad? Hej, Kovatas. Det er bare, du vil bare fedte dig ind ved den mandige el, ved du. Hej, Super Per. Velkommen til. Kovatas er her. Kovatas, han mener også selv, at han er temmelig mandig, men jeg har godt set, hvor lang tid han bruger på at sætte sit hår, så det tæller heller ikke helt, synes jeg. Så ja, det er, der er faktisk kun mig tilbage. Jeg tjekkede det. En slice til 2 kroner er det samme som... Okay. Der kan man bare se, det vidste jeg ikke. Det er første gang, du ser den stream. Tak, velkommen til. Hov, jeg skal have den der nede frem, fordi ellers kan jeg ikke se noget. Har set ham i unboxet sit kabinet. Hej, Iremia. Iremia måske. Saki. Om Saki er mandig? Det ved jeg ikke. Det er en svær en. Altså, nu har jeg aldrig set Saki. Så det er svært at sige.
Saki, han er lidt af en hemmelig en. Er Ellie ikke på ferie? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om han er kommet tilbage endnu, måske. Det kan godt være, han er det. Ja, Miss Bella, det er min datter Bella. Det er korrekt. Hvad jeg laver lige nu, miner jeg. Jeg leder efter sager på min ø. Og det, jeg kan også godt lide at spille, når... Nå, så er det ligesom slut. Sådan så det næste afsnit, der har jeg noget at vise. Det kan være, vi kan gå den her vej. Det kunne vi ikke. Måske vi kan gå den her vej. Ellie er hjemme igen. Okay. Det vidste jeg egentlig godt, Jens. Jeg vil bare ikke sige det, fordi jeg vidste ikke, om... Jeg vidste ikke, om han ville have, at hele verden vidste det. Åh, jeg troede, jeg hoppede i afgrunden der. Okay, det var vist den nærmeste omvej, det der. Hvordan kommer vi hjem? Der må være en måde at komme ud herfra. Whoop, her. Yay. Okay, så løber vi væk. Hvordan folder man? Der er en knap nedenunder billedet, du kigger på lige nu, hvor der står follow. Ja, man kan få skjold i alle farver, ja. den mandlige L er en dame i virkeligheden. Det er det faktisk heller ikke. Jeg har set ham livestream. Det var heller ikke særlig mandligt, men der er ingen tvivl om, han er en mand. Ellers er det i hvert fald den mest behårede, skæggede dame, jeg nogensinde har set. Hvis du ser Brian GG's festival, kan man se Saki. Er det ikke helt det samme? Det er svært at dømme, om han er mandlig på en video, synes jeg. Hej Smite.dk. Saki vandt over el i den der udfordring. Hvad er det for en udfordring? Der er en, der har set alle mine videoer, synes jeg er god. Hej Pursved. Tak skal du have. Man kan ikke på iPad. Nå, okay. Det vidste jeg ikke. Hej Bette 06. Er Bella den bedste pige i verden? Det er der overhovedet ikke nogen tvivl om. Nå, vi skal også til at stoppe. Det har jeg sagt nogle gange, men nu vil jeg rent faktisk gøre alvor af min trussel. Jeg vil lige pakke de her ting væk. Nej, det var ikke den skal derind. Derop. Og herind. Der. Og der, og der, og der. Så skal vi lave en ny hakke. 1, 2, 3. Så skal vi have pinde igen, for en gang skyld. Vi skal altid have pinde. Jank. Nej, det er ikke. Det var med skjold. Sådan. Og så med skjold derovre. Så. Skal vi lige gå ud og kigge, om der er kommet noget ude på øen? Kova. Velkommen til Sort Trap. Undskyld, hvis jeg missede nogen. Jeg taler pænt om den mandlige. Jeg kan rigtig godt lide ham. Jeg siger bare, at han er ikke ligesom mandlig som mig. Det er det eneste, jeg siger. Hvordan slår man number ID til? Det gør du ved at trykke på F3 og H samtidig. Bella er mere mandlig end Slice. Ja, det kan godt være. Stop i morgen. Ej, det holder nok heller ikke helt. Det har i hvert fald spredt så meget. Så jeg tror, jeg vil lade det være. Og så kan jeg eventuelt... Jeg tror, jeg vil AFK lidt herinde. Måske grave mig et hul at stå i, eller sådan eller andet. Jeg tror ikke, der spawner noget her. Jeg er for tæt på alting til, at der er rigtig noget, der spawner, og der er for meget lys. Så vi skal stoppe for i dag. Og det kan vi gøre med... Skal vi tage den der i hånden? Sådan. Og nu er mit hvide skjold blevet rødt af en eller anden grund. Ingen fejl i det her snapshot i hvert fald. Kan du ikke lave en ny serie med Modern Minecraft? Ej, jeg har gang i alt for mange serier lige nu. Der kommer ikke noget nyt lige forløbig. Jeg fortsætter med de serier, jeg har. Og Jens laver en ny snapshot-video. Når der kommer en ny snapshot, vil jeg gætte på. Min spiller er ikke Mandy. Okay, det vil jeg ikke afsløre. Hvis du stopper, killer vi Bella. I må gerne kille hende, men det er også det eneste. Jeg er lige kommet. Det er ked af. Jeg har været i gang i snart 2,5 time. Det kan godt være, at det her det kommer på YouTube. Det er derfor, jeg ikke har haft musik på i dag. Det er faktisk, fordi når der er musik på, så bliver det flagged som copyright materiale, og så må jeg ikke, så må man ikke uploade det og sådan noget. Så. Men nu må vi lige se. Tak til alle jer, der kiggede ind og brugte jeres eftermiddag sammen med jer. Det sætter jeg pris på. Tak til alle dem, der donerede og followede. Kan I have en rigtig god dag. Vi ses. Hej hej.